Hvis der er noget, vi har nydt rigtig meget her i Royal High, så er det at lave skønhedskonkurrencer på Sunset Island. Og skønhedskonkurrencer, det er lige præcis det, vi skal lave i dag. Masser af dem faktisk. De næste 3 timer kan du få lov til at se alle de bedste skønhedskonkurrencer. Hvis du allerede nu synes, det lyder fedt, så husk lige at like videoen, ikke? Dagens første tema, det er min yndlingsfarve. Og så skal jeg da i hvert fald lige love jer, at jeg ikke har besluttet mig for, hvad min yndlingsfarve i dag er. Hvordan skal jeg finde ud af det? Jeg tror måske en slags turkis i dag også, ja. Jeg plejer ofte at sige, at min yndlingsfarve er turkis. Så det er måske det, jeg skal gå efter. Men hvad for et outfit skal vi have på? Skal vi prøve den nye kjole her? Den har jeg jo ikke rigtig prøvet endnu. Og så skal vi se, om vi kan finde et eller andet fint turkis mønster måske. Fordi det er lidt kedeligt altid bare at tage de simple farver. Det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne lave sådan lidt et flot print eller noget. Vi skal ikke have alt det der med snifnuk. Det er ikke vinter mere. Eller jo, det er det faktisk. Men det er ikke jul mere. Og jeg vil gerne se lidt fremad. Jeg vil gerne se lidt fremad på foråret, ikke? Det er lækkert. Den næste årstid, man kommer til, det er altid den mest nice. Den niceste. Og lige nu, så har jeg bare herre meget lyst til forår. Eller det vil sige, i virkeligheden, så har jeg nok mest lyst til sommer, ikke? Men er der altid sådan snifnuk på den her? Ej, det kan jeg jo ikke bruge. Kan vi fjerne snifnuk? Ej. Hvis jeg vidste, der altid var snifnuk på den her nederdel, så havde man vel købt noget andet. Det er jeg ikke så glad for. Lad os lige få den væk. Det kan vi kigge på senere, hvor vi har mere tid. Jamen, så lad os prøve den her julenederdel med julestjerner på. Ja, okay. Dem kan vi også tage af, men nu prøver vi den her. Vi skal finde noget turkis, ikke? Så scroller jeg bare lige 100 år igen. Men altså, hvad der skete siden sidste gang, jeg spillede Royal High? Spiller folk stadig Royal High? Hvis du stadig spiller Royal High engang imellem, så skriv det da lige som kommentar. Det kunne være nice. Ej, det der print, det er flot, føler jeg. Eller det der. Jeg tror, vi går med det her. Det kunne jeg godt tænke mig i dag. Og det der omslag, der er på, enten skal det bare være hvidt, eller skal det være samme farve. Jeg tænker, vi går med, eller måske sådan en her. Ja, sådan en der, det kunne vi godt. Vi skal også have nogle ben på, fordi ellers så har jeg forfærdeligt korte ben. Men har jeg ikke andre ben end dem her? Jeg føler, jeg plejer at have flere, men samtidig kan jeg ikke se, hvad for nogen, der skulle mangle. Hvad for nogen skal vi have på i dag? Skal det være dem her? Det kunne jeg godt overveje. Men hvis vi skal helt ned til det der samme print igen, så er der bare langt. Det er mega langt. Der. Den farve sko kunne vi godt have på, og så kunne resten være hvidt. Ej, er det ikke det der? Måske turkis. Bare simpel turkis farve. Og så lidt sådan en lidt beige. Jeg ved ikke. Beige, det var mærkeligt. Den skal også være turkis. Sådan der. Så har vi en nederdeling. Vi er godt kørende. Vi har 5 minutter tilbage. Hold da op. Det tager lang tid. Det der med at vælge en nederdel. Og det her, det kommer også til at tage lang tid. Fordi nu har det jo været jul. Og det vil sige, at jeg har fået en hel masse nye ting. Ej, jeg kunne være sådan en havfrue. Jeg kunne godt bruge muligheden for at sætte nogle prints som favoritter. Sådan, så man kan finde det igen og igen, ikke? Fordi der er efterhånden ret mange. Okay, det blev ikke særlig meget den farve. Hvad gør vi? Gør vi så det? Nej, så bliver den hvid. Okay. Men vent, jeg har jo ikke nogen krop, der passer til. Kan jeg overhovedet bruge dem her til noget? Ej, dem tror jeg, vi tager af. Muslingerne er mærkelige. Vi har ikke tid til at finde ud af dem i dag. Vi skal nok ikke bruge for mange af de der juleting, fordi jeg tror, folk er lidt trætte af at kigge på dem. Det kunne jeg godt forestille mig. Jeg købte den her til Halloween. Den kunne jeg godt tænke mig at bruge. Jeg bruger halvdelen af tiden på at scrolle ned til det her mønster. Måske skulle jeg bare have gået efter noget simpelt. Sådan der. Ej, hvor er det fint. Det er mega flot. Har jeg nogen vanter? Eller sådan noget, der gør mine hænder pæne? Skal jeg have sådan en økse her? Lad mig lige se her. Ej, ja. I kunne godt. Men så skal det der blade, det skal altså også være lidt mere spændende at se på. Måske skal det bare være helt hvidt. Det er sikkert meget flot. Vi har ikke så meget tid tilbage. Skynd mig nu. Denne her, den er flot. Så turkis og hvid og turkis. Hvilken en? Den der. Og hvid. Ja. Så nu har jeg jo faktisk et færdigt outfit, jeg godt kunne bruge. Så skal vi bare tænke over, om jeg skal have en anden hårfarve og en anden frisyr og sådan noget, men vi behøver ikke, fordi konkurrencen har ikke set det her før, vel? Er det nogle lidt... Nej, de var ikke så gode, dem der. Nu er jeg lidt stuck, fordi jeg skal finde... Wow. Hold op. Jeg skal finde nogle flotte øjne, der passer til. Og den er lidt svær. Det kan godt tage lang tid. Og jeg har kun 1,5 minut tilbage. Åh, nej.
Åh, du er flot. Eller sådan ikke vildt flot, vel? Hvad med den her? Ej, den er også lidt cute. Den er faktisk præcis samme farve. Men den her er lidt flottere, synes jeg. Okay, jeg ser lige, om jeg skal have en anden hårfarve. Det kunne være denne her. Den passer vildt godt til. Men så tror jeg til gengæld også, at vi skal have en lidt mindre frisyre. Den der, den er sådan ret meget all over the place. Og det er... Jeg har næsten ikke noget tid tilbage. Det her er flot. Det er sikkert meget godt. Skal vi sige, at vi er færdige? Det kunne vi sikkert godt. Måske et par vinger. Har jeg nogle vinger, der er gode til? Ej, det er en forkert farve. Den skal vi skynde os her væk. Jeg har ikke de gode vinger. Der er alle de dårlige. Ingen af de gode. Der, vi skal have dem fjernet. Sådan. Så synes jeg, vi melder os klar. Klar til konkurrence og alt det der. Jeg har min yndlingsfarve. Det ser mega godt ud. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant. Det er en skønhedskonkurrence. Aftenens tema er din yndlingsfarve. Glimrende. Hvorfor har hun kun hår? Det er uhyggeligt. Øj, man kan bestemt godt se, hvad mange af dems yndlingsfarve er. Okay, hun har valgt hvid. Af alle farver, man kunne vælge. Jeg synes ikke rigtigt, vi kan sige, at hvid er en farve. Det er en ufarve, ikke? Jeg kan godt lide hvid. Men jeg ved ikke, om jeg synes, det er en farve. Tror du på at give folk ekstra chancer? Har du nogensinde givet en ekstra chance til en person, og hvad skete der? Jeg ved ikke, om hun har lyst til at svare. Hun står bare der med sin vifte. Det er faktisk vildt nok, den kan slå sammen. Hun gør alt muligt med den. Hun kan tricks. What? Det er nice nok. Nu fortryder jeg måske lidt, at jeg ikke købte den. Nå, men hun havde ikke noget at sige. Hun skal i hvert fald ikke give nogen ekstra chancer. Leas yndlingsfarve må være lilla. Ej, den skulle jeg da også have valgt. Eller hvad? Lilla er også bare en vild flot farve. Nå, folk har ikke tænkt sig at svare på de her spørgsmål, så vi kan lige så godt komme videre til catwalken. Sådan der. Jeg er først på catwalken. Nej, to. Nummer to på catwalken. Okay, jeg kan ikke lide at være først, men jeg har det fint med at være nummer to. Så er det tid til at stemme, og vi skal finde... Jeg kan helt vildt godt lide hende her. Hende skal vi stemme på. Ej, den her er også flot. Men hun har flere farver, og det ved jeg ikke helt, om jeg er til. Jeg kan ikke stemme på dine regnbuefarver. Du havde en opgave, det var at vælge en farve. Det kunne du ikke. Du formåede det ikke. Vi stemmer på grøn, fordi hun er super grøn, og så stemmer vi også på grøn her, fordi hun er også super grøn. Men er det her lilla? Ej, jeg troede, hun var hvid. Hvis jeg havde vidst, at hun... var lilla, så ville jeg nok have stemt på hende. I mean. På tredje pladsen, der kommer Miss Divine Moon. Det var hende, jeg stemte på, som er rød. På anden pladsen, der kommer Miss Mia. Og jeg er glad for, hun vandt alligevel. Selvom at hun ikke lige fik min stemme. Og på første pladsen, der kommer Miss LA. Kan folk ikke lide min yndlingsfarve, eller hvad? Hvorfor kan de ikke lide min yndlingsfarve? Jeg synes, den var flot. Okay, måske ikke verdens bedste outfit, men jeg synes, den var flot. Det næste tema, vi skal prøve at klæde os ud efter, det er sporty. Jeg håber, jeg kan være lidt sporty i dag, for jeg kan åbenbart ikke finde ud af at være min yndlingsfarve. Nå, hvad skal vi vælge? Har vi fået flere sporty ting siden sidst? Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg vil sige. Jeg synes ikke rigtigt, at juletingene er så sporty. Altså, folk plejer jo bare at være sådan nogle cheerleaders og sådan noget, som måske jeg bare skulle lade være med at tage alle mine flotte ting på, som jeg har brugt lang tid på at tjene til at købe, og jeg ved ikke hvad. Så måske skulle jeg bare finde sådan en cheerleader outfit. Er der noget, der hedder skole? Der er noget, der hedder skole. Det kunne jo godt være noget med cheerleader også. Eller også så er det bare kun skoleuniformer. Vi kunne selvfølgelig også bare vælge sporty. God idé! Super god idé. Så kan vi vælge en julecheerleader, eller... Det er meget nice. Ej, jeg skulle have sådan en basketball eller sådan noget, ikke? Jeg tror, jeg skal scrolle et godt stykke ned, for jeg vil ikke risikere at vælge noget, som alle andre også vælger. Okay, der er ikke så meget at scrolle ned i, så den kan vi nok godt droppe. Jeg tror, jeg tager den der. Det er en god cheerleader. Jeg plejer ikke at være en cheerleader, men det er vi i dag. Fordi jeg plejer heller ikke at vinde. Ikke så meget mere i hvert fald. Så tager vi noget ganske almindeligt lyst hår. Blond. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, det var sådan en gang, at jeg altid vandt. Og det gør jeg bare aldrig mere. Er jeg blevet dårligere? Har folk fået bedre smag? Dårligere smag? Jeg ved det ikke. Er det fordi, jeg ikke følger Royal High Trendsene? Det kunne også godt være. Der er også noget for eksempel som, at man ikke må bruge prints, og man må ikke få et ansigt på. Hvad med det her ansigt? Det kunne da være ret cool.
Eller det her, det her er skoleagtigt. Det der, det skal jeg have. Det er mit ansigt. Og så fjerner jeg lige mit pandehår. Jeg tror, jeg skal have noget andet. Noget lidt mere sejt, ikke? Er der noget sejt? Jeg kan ikke så godt lide den her frisyre, faktisk. Den er lidt flad oven på hovedet, og det synes jeg bare, mange af dem er. Så er man bare nødt til at have noget mere puffy pandehår. Det der, det er glimrende. Eller det der, det er grimt alt sammen. Det bliver det der. Det ser vildt mærkeligt ud, når resten af hendes hår er så kort, jo. Jeg vil slet ikke have den frisyre. Vi finder en anden frisyre. En, som er lidt større og fylder lidt mere. Den her, den er altid god. Den er også sådan lidt cheerleader-agtig, ikke? Det der, det er meget nice. Så har jeg klistermærker i ansigtet og cheerleader-tøj på. Er jeg bare herre sport endnu? Eller skal jeg også have en badering på? Et par rulleskøjter? Det har jeg ikke. Maracas! Det kunne vi godt. Vi skal have maracas på. Hvorfor larmer de? Kan de ikke tie stille? Jeg står jo ikke og ryster med dem, så de burde ikke sige noget. Irriterende. Hvad med sådan en rødt bånd her? Nej. Ej, den er ikke god. Den er altså ikke så cheerleader-agtig, vel? Jeg kunne tage et skateboard under armen. Ej, det er mærkeligt. Ved I hvad? Jeg tror simpelthen, at det her, det skal være mit cheerleader-outfit. Måske med et par røde briller, fordi det var også lidt sejt, ikke? Ja, det er det. Ej, jeg fjerner maracasene, fordi det kom jeg til. Sådan. 3 minutter tilbage. Næsten 4. Jeg er klar. Jeg er klar til at vinde, du. Så er det altså tid til at finde ud af, hvem der skal vinde endnu en gang. Nu synes jeg, andre de ser meget mere sport ud end mig. Hvorfor er der ikke så mange cheerleaders? Nå jo, hvis man er cheerleader, så skal man selvfølgelig have de der cheerleader-ting, som jeg ikke har. Og hvorfor har jeg ikke det? Kunne man måske spørge? Det ved jeg ikke. Er det sådan nogen, man kan købe i butikken? Det mener jeg faktisk næsten, det er. Ja, jeg tror bare, dem tror jeg ikke, jeg har prioriteret. Jeg har købt nye ting i stedet for. Det burde jeg måske ikke have gjort. Jeg tror måske, jeg burde have købt de der cheerleader-pompommer, fordi det gør alle andre. Og hver gang, så vinder de. Og jeg stemmer på dem alle sammen. Alle dem med cheerleader-pompommer, de får simpelthen en stemme den her gang, fordi de har valgt at prioritere deres penge godt. Men der er også ham med den her hjelm på. Det kunne også godt fortjene en stemme. Og det her, det er noget mega sejt, sådan basketball-tøj. Jeg har ikke en chance. Det kan jeg godt se på det hele. Ikke en chance overhovedet. Malu, står du og truer mig med et svær? Er det det, der sker lige nu? Mens jeg skal til at vinde en skønhedskonkurrence. Med klistermærker på tungen og i hele hovedet. Det er jo et super mærkeligt. Men jeg håber lidt, at det giver noget godt. Men jeg håber også lidt, Malu, at du flytter dine vinger, så folk kan se mig. Fordi hvis folk skal stemme på mig, mens du står med dine vinger foran, så bliver jeg træt. Det er da ellers bare et mega godt sted at starte, altså. Jeg skal finde dem med de pompommer der. Eller på den anden side, hende der hun vandt før, så måske skal hun ikke rigtig vinde igen. Og så tager vi ham der med hjelmen i stedet for. Og så tager vi Ella og hende her. Jeg synes, der er rigtig mange gode, og jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg selv troede, jeg kunne et eller andet, når... Ja. Malu, folk kan ikke se mig. Du tager mit shine med dine kæmpe store vinger. Og du spyder et svær igennem min mave. Hvordan skal jeg så kunne vinde en skønhedskonkurrence? Det går slet ikke. På tredjepladsen, der kommer Miss Divine Moon. Hun vandt også i sidste runde, men hun er altså ikke særlig sporty. Det synes jeg ikke. På andenpladsen, der kommer Miss... Vandt hun ikke også i sidste runde? Nej, det gjorde hun ikke. Det er Julianne T. Og på førstepladsen, der kommer Ella. Sådan. Jeg sagde jo, det godt kunne betale sig med de pompommer der. Jeg sagde jo, det ikke kunne betale sig med klistermærker i munden. Lad være med det, det er også giftigt. Det næste tema, det er et af mine yndlingstemaer. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er Royal Slumber Party. Og det betyder pyjamas party. Men det er et royalt pyjamas party. Og ved I hvad? Jeg har fået en krone siden sidst. Så nu skal jeg da helt sikkert lige tage en krone på. Prøv lige at se, jeg skal finde den her, ikke? Den skal jeg have på til pyjamas party. Det skal jeg. Men hvilken farve skal den være? Skal vi være lilla i dag? Føler lidt, eller få sådan lidt lyserød lilla pyjamas party. Det kunne være lidt cute. Ja, se lige den der, ikke? Den er så god. Hvad skal vi ellers have på? Vi skal ikke have det der ansigt på. Vi skal have med klistermærkerne. De er møg grimme. Så kan vi putte lyserøde øjne på. Hvordan ser man ud, hvis man er royal? Sådan der. Ej, ikke helt måske. Det der, det er mig indtil videre. Jeg kan ikke lige se noget fra solbrillerne, så
Vi er lige nødt til at stole på min intuition, der siger, at det der, det er et fint ansigt. Glimrende. Ja, det vender vi tilbage til. Vi skal lige have nogle af de andre ting på først, ikke? Hvad med sådan noget som det her? Vil det ikke være noget, man havde på til sådan et fint, royalt pyjamas party? Det føler jeg. Og så kunne vi lave blå blonder. Eller nej, vent, det var lilla, vi kørte med, ikke? Så, noget, der passer flot og godt. Det der måske. Okay, vi skal lige have et par sko på. Hvad har man på til et pyjamas party? Altså, jeg er ligeglad. Vi har høje hæle på. Eller, de her, de er så ikke så høje. De er fine. De er ganske glimrende. Men vi skal have hvide ben. Vi kan ikke have for mange farver. Wow, det var svært at sige. Og det der, det er cute. Ej, det er lidt cute, ja. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal gøre med kjole og sådan noget. Vi skal i hvert fald have en bluse på. Har vi noget, der er lidt pyjamas party-agtigt? Åh, ja. Det kunne være hvad som helst. Denne her måske? Ej, jo. Måske. Den er lidt nuttet nemlig. Ja, vi kunne godt. Men hvad så med nederdelen? Den her med snifnukkene, hvor man ikke kan se snifnukkene måske. Ej, det ser lidt sødt ud. Vi skal bare lige have lavet om på den lilla farve. Fordi det er ikke helt den rigtige lilla i forhold til, hvad vi bruger her. Ej, det er sødt det her. Det er virkelig cute. Jeg tror, jeg vil have nogle vanter på. Eller ikke vanter, men nogle fingre, som ikke er Lego-fingre. Jeg er ikke så vild med det. Det kunne godt være, at vi bare skulle have de der hvide handsker, jeg plejer at bruge. Sådan der. Ej, de er gode til. De er flotte. Og vi har masser af tid tilbage. Vi har 5 minutter tilbage. Er der noget andet, vi skal have på? Ej, jeg tror, outfittet det er sådan rimelig meget on point. Måske et par daisy øreringe. Så skal vi bare finde noget ordentligt hår, som ikke konflikter med min flotte krone. Hvad kunne det være for noget? Måske sådan noget her. Det er lidt sødt med de her rottehaler. Og pandehåret går super godt til, faktisk. Det her ansigt, det er her royalt. Eller det her, men jeg synes bare ikke helt, det er cute nok måske. Jeg ved ikke. Men det ser bare vildt royalt ud. Men det ser også bare sådan lidt for fint ud. Jeg har lyst til at se lidt mere cute ud. Det her, det er også sådan lidt royalt, men uden at være for fint. Men der er ikke så meget lyserød eller lilla over det til gengæld. Ja, det her, det er også lidt sødt. Ej, prøv lige at se det her. Der er lilla øjne med. Ej, jeg synes, det her, det skal være mit outfit. Det her er godt. Så er afgørelsens time kommet. Wow. Folk har nogle flotte outfits. Men mit, det er også godt den her gang. Så jeg synes, det er okay. Ej, det går jo slet ikke godt, når jeg skulle stå der og vifte med armene. Fordi den her, den fulgte jo ikke med. Og min nederdel følger heller ikke rigtig med mine ben. Men ved I hvad, jeg ser også bare bedst ud, når jeg står stille. Og det gør jeg lige om lidt. Og det er der skal stemmes på mig, når jeg står stille. Så det er okay. Så er det tid til at stemme. Og der er en, jeg til at starte med ved, at jeg godt vil stemme på. Det er Elias, fordi det her, det ligner jo en pyjamas. Og han har også en krone på. Så der er fuld plade her, ikke? Der skal helt sikkert stemmes. Så overvejer jeg også lidt Ella, fordi jeg synes, at hendes top ligner sådan en pyjamas top. Lad os lige se. Ja, det tror jeg gør. Og så Margo her, fordi det her, det kunne også godt ligne lidt sådan noget nattøj. Især denne her, den ligner lidt sådan Jasmine fra Aladdin. Ja, hun får en stemme. Så er det tid til at se, hvem der vinder. På tredjepladsen, der kommer Miss Divine Moon igen. Men har hun ikke vundet sådan 3 tredjepladser eller sådan noget? Det føler jeg lidt. Nå, på andenpladsen, der kommer Julianne T. igen. Det var også hende i sidste runde, var det ikke? Sidder den fast? På førstepladsen. Sådan. Det lykkedes for at vinde noget for en gang skyld. Og den matcher endda næsten mit outfit. Ej, hvor godt. Hvor godt. Det er jeg simpelthen så glad for, fordi jeg var lige ved at miste modet. Og jeg synes faktisk, jeg har lavet et godt outfit den her gang. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke vandt de andre. Men jeg synes faktisk, den her gang, der gik det faktisk super godt. Jeg har lige knap 4 minutter til at lave et outfit efter temaet natur versus isfri. Altså, skal vi lige prøve at lave en naturfe med salatblad på? Eller tror I ikke lige, vi vinder noget på det? Ja, det gør vi nok ikke, men vi kunne da gøre et forsøg. Det kunne da være en lille udfordring måske, ikke? Så laver vi simpelthen bare den naturfarve, eller græsfarve. Kan vi finde nogle farver herinde, der er gode? Altså, der er ikke noget, der er godt sammen med den der, vel? Det er der ikke. Vi er nok ikke nødt til at indse det. Men det kunne være en lille udfordring at prøve at lave noget, som måske ikke er sådan
helt vildt fint. Vi kan tage sådan en hat på her. Og sådan en der i hånden. En firkløverbuket. Ja. Skal vi også have en lille nederdel på? En, der måske er plads til? Der er ikke plads til noget. Miniskørt. Nej, ikke engang den er der plads til. Der er ikke plads til noget. Ej, jeg synes altså, det er dårligt design, det der. De burde have gjort sådan, så tasken den sad lidt længere ude. Og den her kan vi godt have på. Lad os prøve det. Vi skal selvfølgelig også have nogle vinger på. Jeg er begyndt at blive lidt i tvivl om det der salatblad. Jeg må indrømme det. Det er jeg altså lidt. Hvad er naturfævinger? Er det dem der? Er der nye vinger, vi skal have? Noget natur? Så er der dem der. Der er dem der. De er ikke super gode til det her outfit. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde ville få brugt dem igen. Det er også ret nice. Altså resten, de er sådan dyrere end det. Og jeg tror ærligt talt ikke noget dyrere er noget, jeg har lyst til at bruge diamanter på. Så vi køber bare dem her. Og så tror jeg simpelthen bare, at vi tager de her grønne vinger på. Vi skal have noget andet hår, som ikke går igennem hatten. Der er også kommet nye frisyrer i øvrigt. De er ret fine. Ikke noget, vi lige skal bruge i dag, men ret fine. Der var noget hår her, vi kan bruge. Jeg tror gerne, jeg vil være blond. Ej, der er rigtig mange, som er sådan mærkelige blonde farver. Kan vi ikke bare få noget almindeligt peachy blond? Og sådan noget der. Ja, den er god. Pandehåret er ikke så godt. Det er vi nok nødt til lige at fjerne. Vi fjerner pandehåret. 38 sekunder tilbage. Jeg synes, jeg er en god fe. Altså, det kan godt være, at folk ikke falder så meget for det der salatblad-look. Det er måske ikke lige det mest glamourøse, vi nogensinde har set. Men jeg synes, det er cool. Det er da fedt, man kan være et salatblad. Det har vi da aldrig haft mulighed for før. Der er også sådan en jordbærkurv. Ej, så kan man ikke se den anden. Så var der fjerkosten. Ej, det passer ikke rigtigt til. Vi kan have en lille lysrød næs på. Ej, det er mærkeligt. Jamen, det er altså det, vi har på, det her. Det er det, vi deltager med, ikke? Velkommen til Royal Universe Pageant, og velkommen til, at jeg vil lige sige, jeg havde altså ikke særlig lang tid til at deltage i, vel? Så alle jeres flotte outfits, der har I helt sikkert haft en fordel. Wow, det er mega flot, det der! Hun er en herreflot isfri, også hende her. Der er flere, vi godt kan stemme på her. Sådan der, prøv lige at se hende her naturfeen på catwalken. Jeg ved ikke, nu hvor jeg tænker over det, så sådan en fiskerhat der, eller hvad det er, den er måske ikke særlig fe-agtig. Men altså, jeg er bare min egen originale fe, ikke også? Okay, nu er det tid til at stemme. Vi skal lige kigge her. Ej, hun er også god. Hun er også bestemt en kandidat, og hende der... hende her, den er helt vildt god. Hun er blevet fanget i jorden. Vi skal stemme på hende. Ej, man kan ikke stemme på hende, det mener I ikke. Okay, vi stemmer på hende, og så stemmer vi på hende, og så stemmer vi på hende. Den virker ikke. Jo. Sådan der, vi fik givet vores stemme. Yes. Det er meget godt. Jeg synes, hende der var bedst. Det var ærgerligt, man ikke kunne stemme på hende. Men hun er også inde og lave sit outfit om, så måske snyder hun, ikke? Så er det også tarvligt. Så gider jeg bare heller ikke være med. Okay, lad os se, hvem der har vundet. Og tredje pladsen, den går til... Miss Bethany! Nå, okay, andre kunne åbenbart godt stemme på hende. Ja, jeg kunne altså ikke. Hun sidder også fast et eller andet sted. Hun sidder fast derovre. På anden pladsen. Der kommer... Altså... Der var ikke meget isfe eller naturfe over hende. Hun er måske lidt en sol, ikke? Jeg vandt førstepladsen! Ej! Fedt! Det var jeg slet ikke forberedt på. Og så endda med salatblad og ny taske. Så I lige det? Så I lige det? Det næste tema, det er zombie apocalypse. Så der skal jeg altså lige lave en zombie. Eller jeg skal ikke lave en zombie. Jeg skal være en zombie, ikke? Så der skal vi altså lige af med alle de her fine forårsfimsede ting. Dem skal vi af med, fordi det er ikke særlig zombieagtigt. Men hvad så særlig zombieagtigt? Ikke salatblad. Den er stensikker. Måske vi skulle lave noget simpelt noget med sådan noget her igen. Den er vildt flot den her, men det var slet ikke det, vi skulle. Vi skulle finde en zombie. Season Halloween? Der er sikkert noget zombieagtigt her. Måske. Altså det der, det kunne godt være en zombie, ikke? Den kunne man godt bruge som bluse, men jeg ved ikke helt, om den vil være sådan super god til det. Vi giver det et forsøg og prøver at lave et outfit ud fra det, umiddelbart, for jeg kan ikke lige se, at der skulle være andre. Man kan stadig godt have nederdel på, selvom man er en zombie, ikke? Så har man måske sådan noget her på. Okay, måske har man ikke. Det har man måske faktisk ikke. Faktisk er nederdel ikke særlig zombieagtigt. Ved I hvad, vi tager den der på, ikke? Og så prøver vi at se, om vi kan lave en farve, der matcher det her lidt. Den der måske. Ja, den kunne godt gå an.
Vi skal have nogle sko. Har jeg zombiesko? Ej, det er altså heller ikke lige det, man finder mest af her i Royal Highvel. Men jeg synes, at outfittet er flot. Vi skal bare finde måske et zombieansigt. Det kunne godt være, det er sådan noget, vi skal, ikke? Kostyme? Og spooky måske? Eller spooky, man kan åbenbart ikke vælge begge dele. Kan vi finde en zombie herinde? Og det kunne godt være en zombie. Den er mega uhyggelig. Eller den der. Den er også herre zombie. Eller den der. Måske ikke sådan vildt zombieagtig dog. I elsker det her ansigt. Det er altså sejt. Det der, det er også lidt zombieagtig. Sådan lidt mere fin zombie. Ikke så klam zombie. Den der, den har jeg brugt som zombieansigt før. Den hedder også noget med zombie. Ved I hvad, vi kan prøve at søge efter zombie? Det er sådan en af de få, hvor jeg tænker, at det godt kunne være navngivet efter. Okay, så mange forskellige var der heller ikke. Ej, stop lige. Jeg var lige ved at kigge, jo. Man kan ikke få lov til at se på ansigtet. Okay, ja. Jamen, så tager vi den der. Det var ikke særlig godt design, det der, vel? Jeg føler, håret det går meget godt til. Jeg kunne godt tænke mig noget grønt hår. Bare for, at der kommer lidt rådent ind i. Men det skal ikke være sådan noget helt vildt skinnende. Supermodel grønt hår. Det skal være noget lidt havgrønt eller sådan noget, ikke? Lidt det der måske. Kan meget godt lide den. Der er også en, der er blandet lidt med lyserød. Hvilket vil være super godt til vores outfit, men jeg er ikke helt sikker på, at det er den bedste løsning. Lad os se, hvad der ellers er. Den her, den er også meget god. Den tror jeg, jeg vil gå med. Den er ret fin. Hvordan ser zombiehår ud? Er det noget, vi har set før? Sådan der måske. Ja, kunne godt se det for mig. Nej, jeg skal ikke have diamanter. Jeg har købt for nylig. Jeg skal holde pause. Ikke flere diamanter. Jeg må ikke for min mor. Eller for mig. Eller for Emil, måske. Åh, sådan en klam buket der. Ej, så kan man ikke se tøjet. Hvad med den her? Den er også ret god. Hattefjer, de skal være grønne. Ja, den kunne godt komme med. Den er okay. Den trækker ikke fra outfittet, men den tilføjer heller ikke noget sådan vildt godt, men den gør det lidt mere sådan specielt. Og vi har også en kniv. Går zombier med knive? Den har måske grønt blod på sig. Det kunne vi godt sige. Altså, det er ikke mange Halloween-ting, jeg har. Det må jeg nok indrømme. Jeg tror altså, vi siger, at kniven den er ikke så god til. Måske skal det bare være rødt blod. Eller den her farve blod måske. Sådan lidt mere brunligt, sådan lidt indtørret. Ved I hvad? Jeg tror, det her det er mit outfit. Det er lidt cute zombie, men det er okay. Og vi har endda 3 minutter tilbage. Sindssygt nok, ikke? Okay, så skal vi altså se, hvem der er den allerbedste zombie. Og jeg føler, der er nogle rigtig, rigtig stærke konkurrenter her. Der er måske lidt for fin. Det må jeg da indrømme. Ej, jeg skulle også have lavet hudfarven om. Der er jo ikke nogen zombier, der beholder deres fine hudfarve. Jeg føler, at hende her, hun helt sikkert skal have en stemme. Og hende her også. Og så ved jeg ikke, måske hende her. Hun er også rigtig god. Måske sådan lidt fin, ligesom mig. Men jeg synes også, den er super god. Ej, hende her, hun er også god. Men jeg er nok ikke så meget til den grønne hud. Den her alien-grønne hud. Det er lidt alien-agtigt. Det er ikke så zombie-agtigt. Det her, det er også meget godt, især med det her hår. Men hun er jo ikke under vandet, så det burde ikke se sådan der ud, vel? Så er hun måske en hav-zombie. Det kunne jo også godt være. Men i hvert fald. Lad os vende tilbage, når det er ved at være tid til at stemme, så kan vi se, hvem der bliver den allerbedste zombie for i dag. Nå, lad os se, hvem vi skal stemme på. Ej, jeg står her lige her i midten. Det er da super. God placering at have. Vi skulle stemme på hende her. Kom nu. Ej, Royal Hyde fungerer altså bare ikke altid lige godt. Hende her skulle vi også stemme på. Og så tænker jeg også, at når hun er kaninsutter på. Se, alle de gode, det er dem, der har husket at bruge en pose. Ja, det har jeg altså ikke lige husket, vel? Så skal vi se, hvem der har vundet. Det er mit yndlingstidspunkt på hele dagen. Ej, jeg kan nok bedst lide at lave outfits. Men på tredjepladsen, der kommer... Yes! Hende stemte jeg på. Ej, jeg tror måske godt, hun skulle have haft... Nej, hende ville jeg nok have stemt på til en anden plads. Men på anden pladsen, der kommer Miss Sunny. Nej, det var altså min første plads, det der. Det var, synes jeg, det var hende, der skulle have vundet. Men på førstepladsen, der kommer Miss Lol. Det var hende, der blev ud med at gå og sige, nej, I kommer til at vinde alle sammen, overhovedet ikke mig. Så får man altså nogle medlidenhedsstemmer på det, åbenbart. Det er altså ikke nogle tricks, vi benytter os af. Det må jeg indrømme, det gør vi ikke. Vi tager vores ikke-sejr. Vi tager vores taberplacering, og så går vi. Så er det morgen, og dagens tema, det er altså sort og hvid. Det er et tema, som jeg er ret sikker på, jeg har prøvet før. Men ikke desto mindre, så skal jeg lige smide tøjet, og I må ikke kigge. Måske det er okay, hvis I kigger, for jeg har tøj inde under tøjet.
Jeg tog også lige benene af. Det er ikke så godt, faktisk. Men vi tager lige det hele af. Og så skal jeg så have lavet et sort og hvidt outfit. Og jeg tror, jeg vil prøve at være lidt mere kreativ i dag, end jeg plejer at være. Jeg skal ikke bare bruge de samme ting hver gang. Eller på den anden side skal man jo egentlig bare gøre det, som man tror, der vinder, ikke? Nu har vi lige lidt tid, men der er faktisk også kommet sommerbutikken herind. Men det kan man altså få i 78 dage nu, så der er tid nok. Jeg tror, jeg har de ting, jeg gerne vil have, udover jeg vil selvfølgelig gerne have den her krone, men jeg vil ikke betale 50.000 diamanter for den. Der vil jeg nok hellere betale 50.000 diamanter for andre ting. Er der nogle sorte eller hvide vinger, vi skal have? Det tror jeg ikke umiddelbart, at der er. Jamen, så tror jeg, jeg vil prøve at lave et outfit med denne her kjole i dag, fordi det tror jeg faktisk ikke, jeg har gjort før. Måske har jeg, men jeg mindes ikke rigtigt, at det er noget, jeg sådan har gjort mig så meget i. Jeg tænker godt, vi kan putte lidt grå ind i blomsterne. Det behøver ikke være helt sort, vel? Det kan godt være lidt gråt. Vi skal også lige have nogle lange ben på. Det kunne være dem her. Ej, det skal det ikke. Måske skal det være dem her. Ej, de duer ikke, fordi prøv lige at se. Så kan man se kjolen. Det kan man da med dem alle sammen. Ej, hold lige op. Kan det virkelig være rigtigt, at man skulle have de rigtige ben på, eller dem, der passer til? Og dem kan jeg jo ikke købe mere. Og det er så lige her, jeg afslører, at jeg ikke har brugt den her nederdel før, selvom jeg har købt den. Yes. Men jeg mangler jo de der træsko, eller hvad det er for nogle klipklapper. Kan vi lige tage den der af? Jeg skal lige se, om jeg lige kan fjerne dem der. Nej. Min numse er for stor til den her kjole. Det går slet ikke. Det vidste jeg faktisk ikke, at man var tvunget til at have de rigtige sko på. For jeg kan ikke lide de rigtige sko. Sådan der. Jamen, så skal jeg da helt sikkert også have... Hvor blev ærmerne af? Var de længere op? De var herop. Jamen, så tager jeg hele det outfit på for første gang. Det er da meget spændende. Skal jeg så sløjfen på? Det kunne jeg da godt. Prøv lige at se alle de her nye ting, jeg har fået til de seneste par events. Ej, men de er simpelthen så fine. Jeg tror også, jeg skal have dem her. Det skal være hvide blade, så. Ej, det kan vi ikke. De kan kun være lyserøde. Ej, det synes jeg faktisk ikke helt er okay. Kan vi slippe afsted med at gøre det alligevel? Nej, vand, jo. Jo, vi kan godt. Vi kan godt. Næsten. De er en lille smule lyserøde, men de er mest hvide, synes jeg. Så synes jeg, det er okay. Jeg tror, før jeg finder ud af, hvad for nogle accessories, jeg skal have, så skal jeg lige finde ud af, hvad for noget hår, jeg skal have. Det skal i hvert fald være hvidt hår, tror jeg. Men der er alle de her flotte regnbuefarver. De er så flotte. Det kunne også godt være det her hår. Eller det her hår. Eller det her hår. Jamen, der er altså mange flotte. Nå, lad os finde frisyren. Jeg synes altid, at den her er mega sød. Jeg skal bare lige have noget pandehår til. Ups. Der røg øjnene. Der er ikke flere øjne tilbage. Jeg synes, det skal være sådan noget forholdsvis lige pandehår. Eller det der. Ja, det er også meget sødt. Lad os gå med det. Okay, vi har 2,5 minutter tilbage, før jeg skal være helt færdig. Jeg skal have et andet ansigt, og jeg vil gerne have hvide øjne. Oh my god. Det ser scary ud, det her. Ej, det ser mærkeligt ud. Hvad er det her? Har hun puttet sine læber ind i en støvsuger? Fordi jeg siger det bare, det er ikke sådan, man får større læber. Ikke, at jeg har prøvet. Nej, det mener jeg. Det er helt seriøst. Jeg har ikke prøvet. I tror ikke på mig, vel? I tror ikke på, at jeg ikke har prøvet at stikke læberne ind i en støvsuger. Det har jeg altså ikke. Jeg mener det. Jeg forestiller mig bare ikke, at det ville være en særlig god idé. De her øjne, de er sjove. Dem vil jeg gerne have. Okay, det måske... Nej, det kan vi ikke. Det vinder vi altså ikke på. Eller gør vi? Vi prøver. Vi tager en chance. Det kan vi godt. Så nu er vi styr på hår også. Nu skal vi have nogle accessories. Det vil sige, at vi skal have noget i håret, tror jeg. Måske nogle øreringe. Det kunne godt være dem der. Man kan næsten ikke se dem, men hvad gør det? Så måske noget sort blomsterpynt i hår. Nej, man kan ikke se det ordentligt. De skal altså ikke være der. Nu! Sådan en lille lyserød næse der. Den må godt være lyserød, ikke? Det må den godt. Sådan der. Jeg ligner en lille kanin. Har jeg nogle kaninører? Det tror jeg ikke, jeg har. Nej, kun et minut tilbage. Ej, jeg har slet ikke tid til det her jo. Hvor er de der sløjfer, jeg så godt kan lide? Ej, jeg skal lige have mine handsker på. De er vigtige. Hvid og sort. Nej, vent. Det skal jeg ikke, fordi der er åbenbart arme, eller der er fingre med i den her. Det ville være fjollet jo så. Jeg tror, jeg tager den her taske. Kun fordi, at jeg har ikke så meget tid tilbage. Og jeg skal have et eller andet sejt, ikke? Okay, den er altså lidt sej. Den passer meget godt til. Jeg tror, det er det første outfit, jeg har lavet, hvor den rent faktisk går okay til. For jeg plejer bare at have nogle kæmpe kjoler på. Jeg synes, det her det ser meget godt ud.
God aften, mine damer og herrer, og hjertelig velkommen til Royal Universe Pageant. Aftens tema, det er sort og hvid. Det er dejligt. Ej, der er altså også mange flotte outfits, men jeg synes mit, det er rigtig godt. Ej, vil du lade være med at stå lige oven i Adam? Du tager hans shine. Og så er det altså min tur til at gå på catwalk. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at mine ben de bare stikker ud af kjolen, men altså... Ja, det var der ikke nogen, der så, vel? Så er det tid til at stemme. Jeg vil rigtig godt have stemt på Alice, hvis ikke det var fordi, der er noget blåt i hendes vinger. Det synes jeg bare ikke er så pænt. Åh, hende her vil jeg gerne stemme på. Jeg elsker den der kjole. Den her, den er også meget god. Ej, jeg ved ikke helt. Den her kan jeg helt vildt godt lide. Det er virkelig flotte øjne til det der hår. Og sådan en bluse der vil jeg bare gerne have i virkeligheden. Jeg ved ikke helt. Ah, hun er altså også rigtig god. Ej, jeg har næsten ikke mere tid. Jeg stemmer på hende her. Jeg stemmer på den her som den sidste. På tredje pladsen, der kommer... Miss Queen! Ej, hende stemte jeg på. På anden pladsen, der kommer... Miss Mia! Hende stemte jeg ikke på. Og på første pladsen, der kommer... Miss Lily! Hende stemte jeg heller ikke på, tror jeg. Så er det tid til et nyt tema, og dagens tema, det er altså helte, ved du, lad være med at skubbe. Helte versus skurke. Det er altså dagens tema. Så skal jeg jo finde ud af, om jeg skal være en helt, eller om jeg skal være en skurk. Jeg kunne godt forestille mig, at alle det bare var skurke. Og hvis man vælger en helt, så er der sikkert ikke andre ting, man kan vælge, end at være en superhelt. Jeg tror, jeg vil prøve at lave... et outfit ud fra nogle af dem her. Fordi det virker som om, at det er det, alle gør. Og det er nok fordi, at folk stemmer nok ikke på de bedste. Folk stemmer nok på dem, som de tror, de kan slå. Og derfor så har alle altså bare det her tøj på, forestiller jeg mig. Ligner man en helt, hvis man har sådan noget her på? Det kunne da godt være, man gjorde det. Ej, jeg skal være Wonder Woman eller sådan et eller andet. Ej, kan man være Batman? Fordi hvis man kan være Batman, så vil jeg gerne være Batman. Og jeg skal helt sikkert være Panda Girl. Jeg skal ikke være Batman, jeg skal være Panda Girl. Fordi det der er en panda bluse. Okay, jeg laver et outfit ud for det her. Der er ikke noget, der kan skifte min mening nu. Jeg skal have det her. Og så skal jeg have sådan en lille sort kjole på. Men hvor sløjfen? Er den bagpå? Ja, det er den sikkert. Og jeg har hår, der dækker for det, så det er der ikke så meget at gøre ved. Så skal jeg da også have min lille panda på skulderen der. Der er der ikke noget, der kunne passe bedre end det. Er vi lige enige om det, eller hvad? Vi skal lige huske at sætte navnet. Så synes jeg, at jeg vil have sådan nogle små bobber, fordi det kan ligne sådan nogle pandaører. Det kunne være ret sejt. Og så hårfarve, skal det bare være sort? Eller sort og hvid? Eller sådan der sort og hvid? Eller sådan der? Eller sådan... Ja, måske sådan der. Jeg skal lige se den, når der ikke er sol, der skinner på. Jeg kan vitterligt ikke se noget. Okay, det her, det er ikke dumt. Så skal jeg bare finde et sødt ansigt. Det må gerne være sådan et af de der ansigter, der har lidt pandaøjne, som for eksempel det her. Ja, det er meget sødt. Eller det her. Prøv lige at se. Det ligner da vitterligt bare et pandaansigt. Og jeg kan godt lide den her. Den er ret sød. Okay, men så tror jeg faktisk bare, at jeg mangler lidt accessories, som for eksempel nogle handsker eller et eller andet. Jeg gider ikke have de der Lego-hænder. Det er lige gået op for mig, nu er jeg faktisk sort og hvid igen. Det var jo ikke meningen. Men det gør ikke noget. Det kunne være, at jeg skulle have nogle grønne detaljer, fordi det er jo bambus. Ja, grønne briller på. Ja. Ej, man kunne ellers have sådan en kasket på her, men den passer altså ikke lige til håret. Den er ellers meget sød. Nå, hvad har vi ellers? Jeg skal have nogle sløjfer i de der bobber der, ellers så er det ikke sødt. Eller sådan en her. Ej, det er fjollet. Ej, jeg har kun et minut tilbage. Jeg mister altid tiden. Den der, den duer heller ikke. Heller ikke den der. Hvor er de der sløjfer, som jeg leder efter? Jeg har haft dem så længe, at jeg nærmest ikke engang kan huske dem. Altså, de duer heller ikke. De duer slet ikke. Jamen, så skal jeg slet ikke have noget. Så springer vi bare over. Nå, er der andet, jeg skal på? Lige på falderæbet her. En pandanæse? Ah, det er ikke sødt. Jo, det er sødt. Det kan vi godt. Så lad os holde det til det. Ej, jeg ved ikke. Jeg synes, det er måske det er lidt fjollet med næsen. Vi fjerner den. Sådan der, så er Superhero Panda Girl altså færdig. God aften, mine damer og herrer, og hjertelig velkommen. Og prøv lige at se alle de helte og skurke, der er her. Okay, der er ret mange, der er ret gode.
Der er en, der er Cruella de Vil. Ej, det er sejt. Jeg skulle have gået efter en særlig superskurk eller superhelt. Ej, der er vildt mange gode jo. Nu er det min tur til at snakke. Hvad kan du bedst lide at lave efter skolen? Jeg kan godt lide at tegne pandaer. Det er selvportræt, fordi jeg er panda-girl. Ej, men se lige, hvor godt jeg ser ud. Og folk, de vil tænke, ej, hvor har du fået den der panda fra? Vil du trade den? Men så ved de slet ikke, at den bare kommer fra mit Roblox-outfit. Jeg er sikker på, at det er det, de tænker. Ja. Jeg synes, der er nogle vildt gode outfits her. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal stemme på endnu. Jeg tror helt sikkert, at Cruella de Vil og hende her Queen Bee, dem skal jeg nok stemme på. Men den sidste, den er jeg lidt i tvivl om. Lad os se herover. Altså, jeg kan ikke rigtig se, hvad hende der hun er. Er hun god, eller er hun ond? Jeg ved det ikke helt. Hende, hun er meget sej, men det er kun skumfiduser. Altså, hvis det havde været en kølle, så havde hun været en fin superskurk. Men det er altså kun skumfiduser. Så nu stemmer jeg på de to. Ej, hun er også skumfiduser, men hun ligner det, mens det er en superheltinde. Eller, ja, kan vi kalde det det? Så hende stemte jeg også på. Og hende, hun havde det samme outfit på, og hun ser også godt ud. Nej, den anden, hun havde en nederdel på udover. Det er så heller ikke det samme outfit, men det er godt klaret. Wow. Jeg synes altså ikke, jeg har den bedste placering. Jeg tror ikke, folk ser mig, når jeg står herude. Og på hvor er du irriterende. På tredjepladsen, der kommer Miss Galaxia. Og hvordan ser hun ud? Ingen ved det. Og det er hende der. Jeg ved ikke helt. Jeg tror muligvis, hun skal forestille at være ond. På andenpladsen, der kommer Miss Channel. Det er Bee Queen, eller Queen Bee. Hun var altså også rigtig god. Der kunne man godt lære lidt. Og på førstepladsen, der kommer Miss, og jeg bor mega kød af det. Jeg tror det kunne heller, det vil. Men hende der, hun er godt nok lidt træls. Hvorfor gør man sådan noget der? Hvorfor stiller man sig lige der, hvor man ved, at kameraet kommer til at være? Ej, jeg synes altså ikke, det går så godt for os i dag. Jeg vinder ikke så meget. Men på den anden side, jeg kan bedre lide, når jeg ikke vinder. Fordi når jeg vinder, så siger folk bare, at folk kun stemmer på mig, fordi det er kanalmedlemmer eller bare andre seere. Så når jeg vinder, så føles det ikke engang som en ærlig sejr. Og det kan jeg ikke så godt lide. Næste tema, det er neon glow. Og det betyder, at vi skal finde noget, der er neonfarvet. Og det plejer jeg at synes er rigtig svært. Især fordi, at jeg synes altid, at den neonfarve, jeg vælger, det er ikke den samme farve som alle andre. Og så bliver jeg sådan lidt misundelig på de andres neonfarver. Men lige nu har jeg følelsen af, at jeg ikke kan huske, hvad de andre vælger. Og jeg tror, jeg vil tage noget neon pink den her gang. Det tror jeg ikke, jeg har prøvet før. Okay, jamen det gør vi bare. Jeg ved ikke, om det bliver den der. Vi starter med nogle ben. Jeg vil gerne have de her sko på, og så skal de være helt pink. Jeg tror, at det her det er nok den mest pink farve, det bliver. Og så må det selvfølgelig godt være blandet med hvid, det er okay. Måske skal det være den her kjole, den kan jeg så godt lide. Men jeg ved ikke helt, jeg føler lidt, jeg ikke rigtig kan finde ud af det. Jeg har nok aldrig vundet sådan en runde, hvor jeg har skulle lave et neon outfit, og jeg ved ikke... Jeg tror bare, andre er bedre til det end mig. Jeg har nogle sejere ting, nogle ting, der kan lyse fra starten og sådan noget. Og sådan en her, den vil jo være rigtig neonfarvet. Eller det ved jeg ikke, det ser bare dumt ud. Det er mega fjollet, jeg kan ikke finde ud af det. Den er bestemt neonfarvet, men den kan jeg ikke skifte farve på, den er også sort. Skal jeg tage min lyserøde hale på? Det kunne jeg da godt. Lad os gøre det indtil videre i hvert fald. Så kan jeg tage den her på. Men folk har det også bare med at sige, at det ikke er neon, hvis ikke det lyser. Men mine ting kan jo ikke lyse. Okay, jeg skal ikke have den der hale på, hvis jeg også skal have paraplyen på. Det går slet ikke. Men jeg ved da i hvert fald, at jeg skal have noget hår, der lyser. Det skal være pink, og det skal lyse. Hvor blev mit hår af? Jeg har ikke hår på endnu. God start, sådan. Nå, hvilken frisyre skal jeg have? Gider du lade være med at gå ind foran mit ansigt? Jeg skal da lige have lov til at se, hvad jeg laver. Vi tager så lige det her hår på igen. Det kan jeg så godt lide. Okay, pink. Det er den der. Det hele det kan lyse. Yay! Ej, det er ikke den rigtige pink farve, det der. Det er det altså ikke. Men jeg bestemmer jo også selv, om det hele skal være pink. Det kan jo også godt være flere forskellige neonfarver. Den der. Der var den. Det var lige det der, vi havde brug for. Men nu passer den jo ikke til tøjet. Er der så en anden, der passer til tøjet? Næh, jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes det. Måske noget print kunne gøre det. Der er mange flotte. Altså, de er ikke så neonfarvede, men jeg synes bare, de var flotte. Den der, den passer i hvert fald til håret. Der er ikke nogen, der skal sige noget andet til mig. Til gengæld, så tror jeg ikke, at folk er så glade for, når man bruger prints.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg har den følelse, men det har jeg bare. Ej, man må godt lave flere forskellige farver, må man ikke det? Det må man da godt. Så tror jeg, jeg vil bruge de her to. Ja, ja, det ser mega godt ud. Og hvad med paraplyen? Det er sikkert meget godt. Jeg føler, der er en eller anden, der har skubbet til mig, for jeg står ikke i midten af billedet mere. Det er lidt irriterende. Det må jeg gerne lade være med. Og prøv lige at se, det her, det er jo neon hjerter. Det er jo så godt, det er jo mega neonfarvet. Men jeg ved til gengæld ikke lige, om det er det pæneste ansigt. Det er det nok ikke. Men det er helt sikkert neon. Jeg tror, det bliver sådan her. Og så skal vi også lige fjerne navnet. Det var ikke lige, det, vi skulle have. Ja, det er sikkert meget godt. Og så op i solen. Hold da op, hvor det lyser. Det er simpelthen bare så neonfarvet. Vi skal også have handsker på. Det er vigtigt. Jeg har også en neonblomst her. Ej, den går altså ind i pandehåret. Jeg vil ikke have den. Vi kunne have briller på. Ja, det synes jeg. Og så synes jeg altså også, vi skal have de her blade, der falder ned. De kan også godt være lidt neonfarvet. Ej, hvor ser det godt ud. Det er simpelthen smukt. God aften, mine damer og herrer. Og endnu en gang hjertelig velkommen til Royal Universe Pageant. Wow, igen har andre folk bare overhovedet ikke valgt den farve, jeg har valgt. Jeg plejer at vælge grøn, synes jeg. Eller blå. Og nu har alle andre valgt den farve. Og ikke mig. Det var da lige godt sørens, men jeg tror til gengæld også, at farver ser mere neon ud, når de bliver sat op imod sort. Så jeg tror, hende, at hun har en god chance for at vinde. Selvfølgelig, hvis folk stemmer på den, som de bedst kan lide. Og det er ikke ens betydet med, det er det, de gør. Men det her, det ser jo ikke så neonagtigt ud, fordi det er jo bare blå. Det ser ikke ud, som om det skinner eller noget. Og det giver mening. Men hvordan har hende her fået sit tøj til at lyse op? Kan man det? Ej, det ved jeg slet ikke, hvordan man gør. Fordi så tænker jeg, at hun har vundet på forhånd, hvis hun har gjort det. Det har jeg i hvert fald ikke gjort. Men nu er det min tur til at gå på catwalken, og jeg ser ikke så neonagtig ud nu, hvor jeg lige har set den anden. Så det er så lidt ærgerligt. Men hun får helt sikkert en stemme. Okay, lad os se her. Det her, det er også ret neon, men det er hvid. Og det synes jeg bare ikke rigtigt, at de skriger neon så meget. Hun får helt sikkert en stemme. Jeg tænker også, den blå her får en stemme. Den er altså stadig flot. Og så er der den her. Jeg er ikke så vild med det her, men farverne minder mig virkelig meget om et sæt, jeg har i Star Stable. Eller en sæde. Måske det kun sæde til. Ja. Men jeg synes ikke, det er så pænt. Altså at have sådan en dansekjole på og en gasmaske, jeg ved ikke. Det passer måske ikke så godt sammen. Nu står jeg herude på kanten igen. Der er ikke nogen, der ser mig. Altså ikke engang jeg så, at jeg stod på den her side. Jeg bliver fuldkommen overset. På tredje pladsen, der kommer Miss Chanel. Nej, hun skulle have vundet. Hallo. Der er nogen, der ikke stemmer, som de bedst kan lide folk her. På anden pladsen, der kom... Oj, det er okay. Det er okay. Jeg kom på anden pladsen. Det er okay. Og på første pladsen, der kom... Nej, hvad? Hvad med hende, den grønne? Okay, fair nok. Det er et flot outfit, men det skriver jo ikke lige frem neon, vel? Men jeg kan godt lide, du hedder Panda. Juhu! Så er det simpelthen tid til et nyt tema. Gav vide, man kan slippe afsted med at stå her og klæde sig på. Åh, det kan man godt. Eller, nej, jeg svæver. Okay, det lader vi være med. Temaet, det er dripping in gold. Det betyder drypper i guld. Så jeg skal da helt sikkert have et guld outfit på. Altså, det outfit, jeg har på, det vil se mega godt ud i guld, ikke? Men jeg tænker måske, vi skal have noget lidt andet. Bare for, at jeg også kan være lidt kreativ. Så vi tager lige alt det her af. Ej, ikke øreringene. Dem tænker jeg, beholder på, fordi de er guld i forvejen. De er mega flotte. Så har jeg simpelthen fået resten af. Nu ser jeg ikke så pæn ud mere. I øvrigt, sidste gang jeg lavede en Royal High video, eller jeg ved ikke om det var sidste gang, men det var der, hvor jeg købte det der havfru outfit. Der var der mange af jer, der sagde til mig, at den eneste måde, jeg kunne få ærmerne af på, det var ved at være en mand. Så det var måske ikke lige præcis det, vi ønskede. Og det var jeg lidt ked af, fordi det var faktisk grunden til, at jeg købte dem jo. Det var fordi, jeg tænkte, at jeg kunne få arme med smykker på, og det var det. Nå, vi skal lave et guld outfit. Altså, jeg kunne godt tænke mig at bruge den der nederdel, fordi den er simpelthen så flot. Men jeg kan også godt finde på noget andet, ikke? Jeg har fået købt den her Dear Dolly nederdel, fordi jeg tænkte, nu er det bare på tide. Men om jeg skal bruge den, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil prøve at lave noget med den her nederdel, fordi den er altid flot. Vi kunne jo lave et decideret guld outfit. Der er sikkert noget guldglimmer eller et eller andet. Er det orange, det der? Det skal vi ikke have. Ej, er der kommet flere mønstre? Jeg synes, de er de nye. Åh, det der, det ser også mega guldagtigt ud. Der er mange guldmønstre. Åh, prøv lige at se. Åh, det her, det er flot.
Jeg vil helt sikkert lave et outfit med det her mønster på et tidspunkt. Men lige nu passer det bare ikke til. Okay, nu kommer vi til guldglimmeret. Det her, det kender vi. Åh, det der, det er også flot. Gav vide, om vi kan slippe afsted med at tage det indenunder, eller er det pænere udenpå? Nej, det er det ikke. Det var pænere indenunder. Og der er også det her. Men så bliver det der hvidt. Jeg tror ikke, det er noget, vi skal have. Jeg føler lidt, man har større chance for at vinde, hvis man ikke bruger alle de her prints. Men jeg kan simpelthen ikke lade være. Jeg er nødt til at gøre det så godt, jeg kan, ikke? Jeg kan ikke lide nederdelen, den er hvid udenpå, så måske vi skal bruge en anden nederdel. Og den her, den er heller ikke flot, når der kommer glitter på. Nej, den er ikke god. Altså, skal vi prøve med havfruen nederdelen? Bare lige for at se. Det kunne jo godt være, at den var rigtig flot med guldglimmer. Åh, prøv lige at se det her. Ikke dumt, men det bliver meget hvidt i det, og det synes jeg ikke, det skal. Vi skal jo drøbe af guld, ikke? Jeg har ikke så meget tid tilbage. Den her nederdel, den kunne godt gå an. Vi prøver den lige indtil videre. Jeg tror, havfrueskoene, de vil være gode til. Men ser benene bare for store ud til den her nederdel? Det kan godt være. Jeg føler, det ser helt forkert ud, det her. Helt forkert. Men hvis vi skal ændre nederdelen, så er vi simpelthen nødt til at vente lidt, fordi vi skal også have de andre ting, ikke? Vi skal have en flot bluse til. Den kunne se sådan der ud. Skal vi have havfruearm? Det kunne vi godt. Vi kunne helt bestemt godt. Det er flot. Ja, ikke dumt. Også fordi så har jeg guldringen på og sådan noget, ikke? Det er mega flot. 4 minutter tilbage. Okay, jeg skal lige have håret, fordi det er vi nødt til lige at få styr på. Ej, der er så meget flot hår. Prøv lige at se det her. Hvis vi kan lave det guld, ikke? Det kunne være så cool. Ej, man kan få Nemo-hår. Ej, det er fjollet. Også lidt flot, men også lidt fjollet. Jeg synes ikke rigtig, noget. Jo, det der, det er helt bestemt guldhår. Okay, det er en flot farve. Jeg er lidt i tvivl om frisyren. Vi kunne godt tage den her frisyr og så sådan en guldpandebånd. Jeg synes, det er meget pænt. Og det hele, det drøber i guld. Det kan vi i hvert fald godt være sikre på. Vi skal ikke have dem der på. Fordi vi har øreringen på i forvejen jo. Sådan nogle falling leaves her, kan de være guldfarve? Nej. De kan være orange. Det kan vi godt. Og vi kunne godt tage sådan en paraply her. Det kunne vi godt, tror jeg. Det kan alle lide. Og den kan ikke være printet, vel? Nej, det kan den ikke. Det er sikkert en hvid eller brun. Brun måske. Ej, en anden orange, gul. Den er meget flot. Meget smuk. Okay, vi har masser af tid tilbage. Intet problem. Så kan man også rigtig se ringene her, ikke? Så gør det ikke noget, den ikke lige holder præcis på paraplyen. Det gør ikke noget. Skal vi have vinger på? Har vi nogle guldvinger? Jeg har dem der. Ja, helt sikkert. Kan vi tage den her på også? Er det guld nok? Ja, jeg kan meget godt lide det. Kun et minut tilbage. Vi skal have glimmer i guld og hvid. Sådan. Det bliver simpelthen ikke mere guldglimmeragtigt. Jamen, så lad os da sige, vi er færdige. Eller, jeg har ikke kigget på ansigt. Skal vi have et guldansigt? Makeup color, orange, gul. Ej, ikke fjollet. Hvad med at komme med fjollede ansigter? Nu er jeg kun et halvt minut tilbage. Ej, ikke de der øjne. Please, lad mig finde noget andet, jeg hellere vil have. Nej. Det der, om ikke andet. Eller det der. Ej, det er flot. Sådan der. Nu er vi færdige. Okay, det andet ansigt var nok pænere, men det her, det er mere guld, ikke? God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant. Denne aftens tema er drøber i guld. Altså, der er også nogle andre, der har lavet nogle flotte outfits, det må jeg da indrømme. Men jeg synes også, at mit er flot. Hvis du kunne vælge kun én, ville du så have en hund eller en kat? Jeg vil helt sikkert vælge en hund. Jeg er totalt meget hundemenneske, men det er også fordi, jeg hader, når ting går i stykker. Kage. Hun ved, hvad der sker. Men jeg vil nok stadig sige hund. Hvis jeg skal vælge mellem en hund og en kat, så kan man altså ikke vælge kage. Uanset hvor meget man vil. Det kan man altså ikke. Jeg kan godt lide katte, jeg synes de er nuttede, men jeg hader, når de vælter ting, og når de bare lige pludselig er mega sure. Okay, det er min tur til at svare. Hvis du havde muligheden for at stoppe en af verdensproblemerne, hvad skulle det så være? Sult, eller krig, eller mobning? Jeg vil sige...
Den er svær. Jeg vil nok sige krig. Fordi krig, det er rigtig slemt. Fordi så er der mange, der flygter fra deres hjem. Og prøv at forestille jer, hvis I var nødt til at flygte fra jeres land, fordi der lige pludselig var krig, og I var bange for at blive bombet hver dag. Og hvis vi alle sammen ikke var i krig, så kunne det være, at der var flere, der kunne hjælpe med at løse hungersnød også. Og mobning, det er jo et mindre problem, kan man sige. Det er selvfølgelig stort for dem, der bliver mobbet, men nok ikke så stort, som hvis man var nødt til at flygte fra sit land på grund af krig. Hvis du skulle leve i en anden tidsperiode, hvor skulle det så være? Jeg vil godt leve i... Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har det meget godt her, hvor vi er. Måske lige for sådan, det ved jeg ikke, 50 år siden. Ej, 20 år siden. 20 år siden måske. Eller på den anden side, måske kunne det også være meget fedt med fremtiden, ikke? Så er det min tur til at gå på catwalken. Altså, jeg synes virkelig, jeg er guldfarvet. Det kan vi slet ikke komme udenom. Og det drypper af mig. Det er simpelthen bare smukt. Elsker hatten. Men der er ikke så meget guld ellers på hendes outfit. Hvor har hun den der hat fra? Og hvorfor har jeg den ikke? Har jeg den? Det ved jeg ikke. Okay, lad os se, hvem vi skal stemme på. Og vi kunne godt stemme på hende her. Hun er ret guld. Hun har de samme vinger på som mig. Den der er også ret guld. Den her, den skal vi helt sikkert stemme på. Den kan jeg vildt godt lide. Og vi skal lige kigge herover på den anden side også. Ej, det var også ret guldagtigt. Drippen. Ja. Men jeg håber også, der er nogen, der stemmer på mig, fordi jeg synes godt nok, jeg er guld. Jeg har aldrig været så guld i hele mit liv. Okay, nu er det tid. På tredje pladsen. Der kommer Miss Mai. Jeg blev placeret i første runde. Det plejer jeg slet ikke. På anden pladsen, der kommer Miss Hi Beautiful. Beautiful. Og på første pladsen, der kommer hende, som vi stemte på. Eller vi stemte også på de andre, ikke? Men hende her, det var nok hende, som jeg synes havde det bedste outfit ud over mig. Så er det morgen, og det er tid til næste tema, og det er Pastel Perfect. Det er så også et af mine yndlingstemaer. Se nogle gode temaer, vi får i dag. Jeg elsker pastelfarver. Jeg elsker også, at vi ikke er nødt til at bruge sådan alle mulige forskellige prints. Vi fjerner lige det hele. Okay, jeg starter lige med et fint ansigt, fordi ja, det gør vi. Jeg er bange for at glemme det og komme til at have guld ansigt igen. Det magter jeg ikke. Jeg tror, jeg vælger det her ansigt indtil videre. Og så skal vi i gang med at lave et outfit. Vi starter som altid med kjolen. Skal vi lave et med en kæmpe kjole, bare for at vise, vi er her? Det kunne vi godt. Hvilken pastelfarve skal vi vælge i dag? Jeg tror, jeg vil vælge pastelgul. Jeg kan meget godt lide gul. Okay, og så skal vi gøre den større. Okay, en stor kjole uden sløjfe på. Jeg ved ikke helt, om der skal være en sløjfe. Vi finder lige ud af det. Og så skulle vi næsten have de her øreringe. Men jeg ved ikke, altså så skal vi nok have noget hår, hvor man kan se dem. Og det var ikke det der. Det kunne godt være det her. Men var det ikke det, vi havde før? Nej, det var det ikke. Det kunne godt være det her. Men måske vil jeg hellere have noget opsat hår. Det vil passe rigtig godt til kjolen i hvert fald. Den der, det er altid en god frisyre. Og der kan man helt sikkert se dem. Men vi skal også have noget pastelfarvet hår. Måske kunne vi gå med en anden pastelfarve her. Måske en lyserød. Eller blå. Eller måske bare blond. Det kan godt være. Og roseguld, den er også flot. Den der, den er flot. Den er blond med lyseblå og lyserød. Så bliver det næsten ikke bedre. Skal vi have noget andet pandehår? Fordi nu har vi haft det der et stykke tid, ikke? Vi kunne måske godt prøve med noget andet. Alle de nye slags pandehår. Der er mange søde. Den der, det er også sådan en lang en, der hænger, men den kan jeg altså også rigtig godt lide. Der kommer farverne også i, jo. Ja, lad os have den. Jeg ved ikke helt, den skygger en lille smule for øreringene. Ja, det er lidt fjollet. Okay, det her, det er lidt bedre. Det synes jeg, vi skal have. Så skal vi finde en bluse. Det kunne være sjovt at prøve at lave et outfit med sådan en jakke på her. Jeg ved ikke, om det er fjollet. Ej, det er lidt fjollet, ikke? Lidt en lille bitte smule fjollet. Ved I hvad? Jeg tager udfordringen op, og så bruger vi bare en anden nederdel. Det er da det, vi gør. Okay, jeg synes faktisk, det er svært her, fordi jakken går ind i alle nederdelene. Undtagen den her. Jeg har lidt lyst til at bruge den her, fordi jeg synes bare, det er lidt cute.
Men så har man også puttet dunjakken ned i en kjole, og det er også bare fjollet, ikke? Hvem gør sådan noget? Det er der ikke nogen, der gør. Jeg tror, vi prøver den her. Og så skal vi bare have noget andet tøj indenunder. Det kunne være noget blåt noget. Eller den der, ja. Okay, jeg har ikke så meget tid tilbage. Jeg skal helt sikkert have nogle ben på. Og jeg kunne lave sådan nogle vintersko. Det er vi næsten nødt til, ikke? Nu laver vi et vinteroutfit for en gang skyld. Uden noget med høje hæle og sådan noget. Det behøver det ikke være hver gang. Man kan godt være skøn i vintertøj. Ej, hallo. Jeg skal bruge tid. Vi er simpelthen nødt til at have parasollen. Eller, den er ikke særlig vinteragtig. Jeg vil have parasollen. Hvor er den? Købte jeg den før jul? Nej, jeg ved det ikke. Men altså, det er jo svært det her, når man ikke kan finde sine ting. Okay, men så skal jeg bare have nogle sløjfer i håret. Vi skal også have gule blade. Vi er bare nødt til at putte alting ind nu. Ej, det er altså ikke nogen flotte sløjfer, jeg fik fundet der. Det er det altså ikke. Nej, jeg har ikke tid nok. Handsker. Nej, de skal være gule. Sådan. Ej, jeg håber ikke, de vender den forkerte vej. Det gør de ikke. Okay, det var ikke det bedste outfit, jeg fik lavet. Men jeg var også for sent til at finde ud af, at jeg gerne ville bruge den der dynejakke. Så har du bare stået og kopieret min dynejakke. Hallo, det var mig, der skulle være unik med dynejakken, jo. Okay, det her det er nok ikke en vinder. Det må jeg indrømme. Ej, så er det mig, der skal snakke som den første. Hvad er din favoritmåde at dyrke motion? Jeg kan allerbedst lide at gå lange ture. Fordi så kan man nemlig se en masse nye ting, og jeg kan elske at se nye ting. Jeg elsker at komme nye steder hen, se ny natur. Jeg bliver altid overrasket over, hvordan naturen i Danmark kan være. Det synes jeg bare er mega cool. Hvorfor står jeg her? Der stod en i forvejen. Ej, hvor fjollet. Tror du på spøgelser? Jeg ved ikke helt, om jeg tror på spøgelser. Jeg tror nok ikke rigtigt på de der gennemsigtige væsener, der svæver rundt omkring. Men jeg ved ikke, altså jeg har aldrig helt fundet ud af, om jeg rent faktisk tror på, at der er noget. Jeg tror måske lidt på... Jeg ved det ikke. Fordi samtidig, hvis spøgelser er ægte, hvordan har mennesker så fundet ud af det? Jeg tror egentlig bare, det er noget, mennesker har fundet på, for ligesom at kunne håndtere den der sorg med, at deres familiemedlemmer osv. ikke er der mere. Så måske tror jeg ikke på det, men samtidig, så kan jeg ikke lade være med sådan nogle gange, når jeg ikke har noget tøj på, så tænker jeg, åh nej, hvad nu hvis der er nogen, der kan se mig? Hvad nu hvis der er spøgelser her? Er jeg alene om at have den følelse, eller føler I det også? Fordi det føler jeg virkelig er en ting. Åh, det her, det er et nice outfit. Det er godt sat sammen. Hende skal vi helt sikkert stemme på. Ej, der er vildt mange, jeg gerne vil stemme på her. Altså, hvis jeg var mig, så ville jeg ikke stemme på mig. Eller hvis jeg ikke var mig, så ville jeg heller ikke stemme på mig. Så er det min tur på catwalken. Ej, altså lidt nuttet, men ikke særlig vellykket pastelfarve, synes jeg. Jeg tror også, at skoen har en anden farve end nederdelen af blusen. Jeg ved ikke helt. Det føles som om, de er mere gule. Okay, hvem skal vi stemme på? Er der flere denne vej? Det var der ikke. Okay, vi stemmer helt sikkert på hende. Hun har masser af flotte pastelfarver. Hvem skal vi ellers stemme på? Skal vi lige kigge herover? Jeg stemmer på hende her, fordi hun har mega mange pastelfarver i en. Den der er også flot. Ej, jeg vil stemme på alle. Vi stemmer på vores søde Miss Banan. Vildt mange gode outfits den her gang. Mit var ikke en af dem. På tredje pladsen, der kommer Miss... Nej, det var ikke Miss Lily. Det var Miss Lea. Hvorfor kom hun frem og vendte om? På anden pladsen, der kommer... Miss LOL, eller nej, ikke Miss MX. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler MX. Men det er bare LOL, så. Og på førstepladsen, der kom... Det var hende der, vi stemte på. Okay, så Lily var på andenpladsen. Det var altså også nogle gode outfits, det må jeg indrømme. Slut med vinterjakken, den bruger vi ikke igen. Ej, jeg synes, det er fedt nok at prøve noget nyt en gang imellem. Og selvom man måske ikke lige vinder førstepræmien. Ny dag og tid til et nyt tema. Det her tema, det tror jeg bliver svært, fordi jeg er sikker på, at der ikke er så mange, der ved sådan rigtigt, hvad det ligesom helt går ud på, hvad det betyder. Men temaet er Country Roads. Altså, jeg vil gå ud fra, at det er sådan lidt noget, lidt landmandstema. Country?
Måske lidt sådan noget tøj, som Elise har på i min Sims 4-serie, der hedder Landmandens Ønske. Sådan noget kunne det godt være. Måske lidt noget med noget skovmandstern. En sød lille kjole eller et eller andet. Så måske ikke en stor kjole, men en lille en. Hvad skal vi have på at sko? Vi finder sko først. Jeg tror, vi tager dem her. Det er nok det, der kommer tættest på. Men jeg ved ikke helt med farverne endnu, så indtil videre, så ser det bare sådan der ud. Det er derfor, jeg altid starter med nederdelen. Det er den, der definerer, hvilke farver vi skal bruge. Jeg ved, hvad for nederdel vi skal bruge. Vi skal bruge denne her. Og så bruger vi noget... måske noget efterårsfarve? Ja, fordi der er flere af sådan nogle tern her. Jeg tror endda, der er kommet flere. Prøv at se det her. Okay, mange af dem, de er meget mørke. Det skal vi ikke have. Ej, jeg kommer helt i efterårsstemning af at kigge på det her. Nu er vi også inde i september, og så er vi altså tæt på Halloween, ikke? Så må man godt. Jeg har også lavet nyt kanalbanner på min kanal, hvis I ikke har set det. Og det er faktisk første gang, jeg har sådan sæsonskiftet det, så det synes jeg er lidt specielt. Kan man gøre den her nede i kortere eller sådan noget? Nej, det var skoene. Fjern. Nej, det kunne vi ikke. Måske det ikke den nederdel, vi skal bruge. Måske denne her. Den her farve, den er flot. Vi kunne også godt gøre det rødt. Ej, det synes jeg er flot. Det synes jeg simpelthen. Det er den, vi bruger. Nej, ikke bobler. Jeg har ikke tid til bobler, jo. Vi kunne give en pistoler. Ej, det er lidt for voldsomt, synes jeg måske. En lille kurv. Men der er påskæg i. Det skal vi altså ikke have. Men samtidig, det passer bare mega godt til. Okay, hvad nu, hvis vi gør det... brunt. Vi kunne lege, det var kartofler. Eller æg. Ja, der er æg i her. Og et hvidt et, så er det helt sikkert æg. Det kan godt være, den går lidt ind i kjolen. Jeg er ligeglad. Ellers så har jeg jo også denne her. Den er altså også flot. Men det, jeg tror, den anden den er lidt bedre. Nej, kur, hvor blev du af? Kom nu. Vi skal have nogle ærmer på. Og det skal ikke være dem, der er i forvejen. Måske skal vi lave den inderste bluse om, i tilfælde af, at man kommer til at kunne se de ærmer igennem. De der Halloween-ærmer, jeg har, dem der, de er altså bare altid mega søde. Se, det her, det er sødt. Mega cute. Sådan der. Okay, nu kan vi lave om på farven på skoene. De skal også være røde, men jeg ved ikke helt, om det skal være så rødt. Måske den der rød. Hvilken rød skal vi vælge? Sådan der. Ja, lad os sige det. Ej, de er søde, det synes jeg. Meget smukke sko. Vi skal have noget andet hår. Og en anden hårfarve. Måske sådan en sløjfe her. Lad os finde en anden hårfarve. Måske brunt. Ganske almindelig brun. Der er ikke så mange flotte brune farver, føler jeg. Måske vi tager en blond i stedet for. Den der, det er altid en god blond farve. Men jeg føler også, det er lidt for blondineagtigt. Er der ikke en fin brun farve uden mærkelige striber eller noget? Det er der bare ikke. Okay, den der, den er ikke dum faktisk. Og heller ikke den der. Okay, det begynder at ligne noget. Vi skal bare ned i det her. Men lidt for mørkebrun, synes jeg faktisk. Hvad med noget tilbehør af en eller anden slags? Jeg kunne godt tænke mig sådan en hat her, men jeg er lidt bange for, om måske den kommer til... og håret stikker igennem eller et eller andet. Ja, håret stikker en lille smule igennem, men jeg synes, den er meget sød. Men den er også meget hvid. Hvad med det her? Det kan vi lige prøve at tage på, og så tager vi lige hatten af. Altså, det passer mega godt til, men jeg ved ikke, om det passer så godt til selve frisyren. Vi kunne godt have sådan en paraply her. Okay, det passer mega godt til. Eller måske ikke. Det er måske lidt sådan i det mere fine folkelag. Hvor country, det er sådan mere på landet. Ja, jeg ved ikke helt. Vi skal have de her blade igen. Dem kan jeg simpelthen ikke stå for. De er så flotte. Har vi haft parasollen alle de andre gange? Fordi så synes jeg altså, vi tager den af. Så kunne vi heller ikke se kurven. Det er vigtigt. Kurven er meget vigtig. Jeg tror ikke, at jeg vil have det der hårbånd på. Så jeg skal lige tage og skynde mig og finde noget andet. Hvad kan vi bruge i stedet? Måske det her slør? Vi tager lige det der hårbånd af. Jeg skal lige se her. Det er måske lidt mærkeligt. Men jeg kan meget godt lide det. Jeg synes, det er pænt. Jeg vil bare ønske, at sløret ikke var der. Okay, vi siger, at vi er færdige. Jeg fik ikke ændret ansigtet, men det er fint nok.
Okay, helt sikkert også nogle gode outfits. Når folk kommer til dig for at få hjælp, hvad plejer du så at hjælpe med? Altså folk spørger ofte mig ind til mine programmer, jeg bruger. Hvordan man gør noget bestemt i Photoshop, eller hvordan man gør noget bestemt i Vegas, altså mit redigeringsprogram. Så det plejer jeg at hjælpe med. Jeg er sådan meget praktisk, også hvis folk skal have hjælp med et kamera, eller tage billeder eller sådan noget, så er det også noget, jeg kan hjælpe med. Hvis folk skal have hjælp med at flytte eller et eller andet, så er det ikke mig, de ringer til, fordi det er jeg ikke god til. Jeg er ikke så god til at bære tunge ting. Åh nej, nu har hun fået hunde-katte-spørgsmålet. Jeg vil stadig vælge en hund, fordi katte er idioter. Ej, katte er også søde, men katte kan godt lide at vælge ting. Dog, they are so cute, I love them, I have three dog. Dogs. And your cats are miletic. Ej, altså det er de samme spørgsmål igen og igen, hvad sker der? Det bugger fuldstændig lige nu. Så er det min tur på catwalken, kan I se, jeg har min æggekurv. Den er altså smuk. Det var bare godt tænkt, hva'? Hvor var jeg bare god? Det håber jeg altså, der er nogen, der synes. Men jeg synes altså også, der er en person, der har klædt sig ud som sådan en cowboy. Det synes jeg er lidt sejt. Det... Nej, vent. Det er jo slet ikke temaet. Men... og dog ikke. Jeg ved ikke helt. Hvis ikke hun havde haft det der tørklæde på, så havde jeg måske fået de rigtige vibes. Men det er lidt sådan... cowboy-agtigt, og det er lidt et forkert sted. Jeg stemmer på hende alligevel. Jeg synes, det er meget cool. Mugge har også fået de her tern med. Det er lidt... Hov, hvor skulle du hen? Vi stemmer. Er der andre, der har fået tern? Det er det lidt nogle forkerte tern, synes jeg. Og denne her. Hende her har jeg stemt på i alle tre runder, og hun har ikke vundet noget endnu. Jeg synes, hun laver gode outfits hver gang. Den der skjorte der, den passer mega godt til det her type outfit. Det passer mega godt sammen, og der er bare aldrig nogen, der stemmer på hende. Udover mig. Jeg tror ikke, du har det så godt. Kan du lige komme op af gulvet, tak. Jeg vil ønske, jeg ikke havde taget mit slør. Men tredjepladsen går til... Det er mig! Sådan. Jeg blev placeret i den her runde. Ej, vi skal lige have kronen ned. Vi er nødt til at få kurven frem, ikke? På andenpladsen, der kommer Miss Divine Moon. Endelig vandt hun! Og det var også på tide. Og på førstepladsen, der kommer Hindi som en cowboy. Lidt uden for temaet. Men jeg synes stadig, det var en godt tænkt. Sådan der. Vi er klar til et nyt tema, og temaet, det er jo Valentinsdag. Det er da perfekt. Jamen, så skal vi være en mand. Det vidste vi godt på forhånd. Jeg tænker måske, vi skal have noget jakkesæt på. Men jeg har jo ikke noget jakkesæt. Hvordan gør jeg det her? Jeg skal i hvert fald have en rose i hånden. Den er stensikker. En rose til damerne, ikke også? Jeg har den der. Nu skal jeg love jer for, at jeg skal smelte alle de damer der. Er det en god grøn farve, den der? Ja, den er meget fin. Lad os se, hvad vi har tøj. Ja, har jeg nogle herreting egentlig? Skal vi se, om vi skal shoppe noget? Jeg har ikke prøvet at shoppe herreting før. Uha! Bandit og alt muligt. Et svær. Okay, det er også lidt sejt, ikke? Jeg ved ikke helt. En kappe? Bue og pil? En guitar? Det elsker damerne. Men jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror ikke, jeg skal have noget af det her. Jeg tror, vi prøver at gøre os umage med nogle af de ting, vi har i forvejen. Vi har sådan en tophat her, ikke? Den er lidt lækker. Den kunne være hvid. Lad os prøve med hvid indtil videre. Men har vi noget herretøj, eller skal jeg prøve at gå efter sådan noget her til at starte med? Farve sort. Kan vi se, om vi kan finde et jakkesæt her? Det skal ikke være det der. Og vi har det slet ikke på, jo fordi vi har noget andet på. Lad os lige fjerne det der. Af med sandalerne og neglene og alt det der. Det er fjollet. Jeg tror ikke, det er helt dårligt, hvis det er sådan et outfit her, fordi det har folk nemlig også med at stemme på. Men hvor blev min rose af? Jeg havde en rose lige før. Der er sådan en jakkesæt med et hjerte på. Ikke dårligt. Der er også sådan en hvid jakkesæt. Det er totalt valentinsagtigt. Det er bare ikke så pænt til min høje krop, vel? Det her, det er heller ikke dårligt. Der er simpelthen et jakkesæt med hjerter på. Sådan. Ikke så pænt endda. Det er slet ikke dumt, synes jeg. Det ser meget godt ud. Og hvis vi så lige får skaffet den der rose der, ikke? Lad os lige tage den med igen. Så lad os stå på en fed måde. Ikke sådan der. Nej. Stop. Okay, det der, det var alligevel lidt cool, ikke? Prøv lige at se. Så kan man stå og vinke på den måde. Jeg ved ikke lige, om man bliver ved med det, men det kunne være cool. Hvordan skal jeg gå? Som en cowboy. Går en cowboy sådan der?
Ej, det ved jeg ikke, om jeg skal. Måske jeg bare skulle gå almindeligt. Det tror jeg. Og sådan en, der lister lige stjaler damernes hjerte. Sneaky, sneaky. Det skal vi prøve. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg laver her. Vi kunne godt tage sådan nogle nitterarmbånd på. Ej, det er for meget, ikke? Det er for meget. En klap for øret. Det tror jeg godt, de vil have. En bamse med til hende. Det skal vi have. Sådan der. Ej, det ser godt ud. Hvad skal vi ellers have på? Der er sådan nogle handsker her. Ej, det er ikke lidt fjollet. Det føles en lille smule fjollet, når jeg sådan ser det her. Det ser meget godt ud et eller andet sted, ikke? Ja, det ser faktisk okay ud til. Jeg har godt nok mange ting efterhånden. Og så røde blade, der falder ned fra himlen. Ja, helt sikkert. Jeg er totalt valentinsagtigt nu, men jeg er bange for, at de bliver lidt skræmt af den der sneaky animation. Det skal vi måske ikke have. Ej, det er mærkeligt. Stop med at kigge. Hvorfor står hun og kigger? Ej, prøv lige at se. På knæ, simpelthen, med en bamse. Ej, det er ikke så godt med bamsen, men det er virkelig sejt. Prøv lige at se, hvordan man går. Det ser mega cool ud. Kun et minut tilbage. Det der, det kunne godt være godt. Bortset fra, jeg ved ikke, hvilken jeg klikkede på. Okay, det der, det er nok det næste, der er godt, fordi jeg har ikke tid til at vælge en anden, altså. Ej, okay, det ser så vildt dumt ud jo. Det ser vildt dumt ud. Det kan vi da ikke, det her. Det kan vi da ikke. Kan vi ikke bare gå normalt? Vi går normalt. Sådan, så holder vi den bare i hånden. Ikke noget fancy der. Jeg ser mega godt ud. Halløj allesammen, det er mig, Johannes. Klar til at opfylde alle jeres Valentins ønsker. Ej, jeg synes, det er nogle vildt gode derinde på den her server. De laver nogle vildt gode outfits. Okay, det er tid til at gå catwalk, men hvad sker der lige med hende der bag mig? Hun har mistet sit hoved, eller hun har mistet sin krop, måske nærmere. Jeg ved ikke, om hun vil være med. Sådan der. Så er det her Johannes på scenen. Jeg ved ikke helt, det her hår, det går bare ikke rigtigt til den her hat, og det skulle jeg måske have kigget på. Men jeg var bare så glad for hatten jo. Jeg ville helt vildt gerne skrive i chatten og sådan lige sige hello ladies eller et eller andet. Sådan lige gøre dem rigtig glade for mig, så de gerne vil stemme på mig. Men hvad nu, hvis der er nogen, der genkender mit brugernavn? Det ville simpelthen være så pinligt. Og hende, der står der, hun har nogle vildt flotte blomster i håret. Hvor har hun dem fra? Hvis der er nogen af jer, der ved, hvor de der blomster de kommer fra, så sig det lige til mig. Der skriver du simpelthen lige hej. Du kommer simpelthen lige og breaker, at det er mig, der er drengen. Det tror jeg godt, du må lade være med. Nå, hvem skal vi stemme på? Vi stemmer stadig ærligt efter dem, som vi synes er bedst. Det tænker jeg. Hende der, hun får en stemme. Det er virkelig flot outfit. Og det der var også et vildt flot outfit. Hvorfor kan jeg stemme på det? Nå, hun er måske ikke med. Så er det måske hende der, vi har stemt på. Det ved jeg ikke helt. Vi stemmer også på hende her. Hun har også en bamse. Og det flotte hår. Jeg fortryder faktisk virkelig meget, at jeg ikke købte de her sko, da der var vinter. Jeg synes bare, de er virkelig flotte. Men så må jeg jo huske det, fordi nu er det jo snart vinter igen faktisk. Så kan det være, det kommer igen, og så kan jeg købe det. Jeg håber, der er nogen, der stemmer på mig også. Okay, lad os se, hvem der vinder. På tredje pladsen, der kommer Miss Rose. Okay, det var en af dem, der buggede ned i jorden. Jeg kunne ikke engang se hendes outfit. På anden pladsen, der kommer Miss Valentina. Og på første pladsen, der er det vist heller ikke mig. Miss Ares. Okay, hun var nogenlunde først, var hun ikke? Okay, så første runde som mand gik mildest talt dårligt. Altså, jeg synes, jeg fik lavet fedt outfit, men jeg har ikke lige smidt mig ind på damerne endnu. Det har jeg altså ikke. Hallo, ladies. Hvad med mig? Jeg har taget blomster og bamser med til jer alt muligt. Så er det næste tema, og temaet er sporty. Så nu skal jeg altså være en svedig mand. Hvilket jeg ikke ved, om jeg er helt tilfreds med. Ej, jeg skal jo ikke ligge her, vel? Jeg skal jo klæde mig på. Der er bobler. Men det kan jeg da godt finde ud af. Det kan jeg helt sikkert. Jeg ved ikke, om vi stadig skal have rosen med. Ej, vi tager den af. Det var alligevel lidt fjollet. Skal vi også tage håret af? Der er ikke nogen, der må se mit pigehår, man. Stop! Okay, vi finder noget andet hår. Vi tager det der. Det er sådan totalt surferhår. Og den her gang, der skal være brunt hår. Sådan lidt lysebrunt. Måske skal der nogen... Nej, der skal bestemt ikke striber i. Nej, det skulle der ikke.
det her kunne vi godt. Måske, det finder vi lige ud af. Så kunne vi jo godt tage vores havfru-outfit på. Det her, ikke? Hvis vi lige gør det sådan totalt lækkert. Sort og... måske lidt brunt, egentlig. Eller skal vi have to farver? Åh, det her, det er en god farvekombination. Ja, nogenlunde. Det der, ikke? Det går vi med. Så skal vi også have armene på. Ja, ja, ja. Vi skal også have shortsene på. De er fuldt med skoene, ikke? Så har vi også fået de rigtige farver på. Okay, jeg føler mig vildt sporty lige nu. Jeg skal ikke have kronen på. Det er ikke så mandet. Eller mandigt. Men jeg kan godt lide farverne. Jeg synes, de er nice. Skal vi have et andet ansigt? Eller er det godt nok? Vi kan se, om vi kan finde nogle sporty ting. Fordi sådan nogle har jeg jo. Jeg har denne her. Den er ret sporty. Ja, ja, det kunne vi godt. Vi har også et skateboard. Kunne man godt gøre det? Ja, jeg ved ikke. Det er måske lidt mystisk, at det har samme farve som tøjet. Bare sådan 100% samme farve, en til en. Det er mærkeligt. Okay, det er et ret cool skateboard. Det synes jeg. Og der er også en cap. Ej, den tror jeg ikke, vi skal have på. Fordi nu har vi jo den her solskærm. Og den er sej. Og der er faktisk nogle andre herresko. Dem kunne man godt overveje. De er lidt cool, men vi kan ikke bruge dem den her gang, fordi nu har vi jo nogle andre sko på. Og der skal vi bruge shortsene fra dem jo. Vi kan også godt transforme sådan, så der ikke er nogen kæder på. Og så kan vi gøre dem høje. Ej, det skulle vi ikke. Så kan man have bare fødder. Det er lidt nogle tøsefødder, er det ikke? Og stiletter. Nej, det skal vi ikke. Så er det bare dem her, de er bedre, ikke? Jeg synes, det er fint med kæderne. Det er meget fint. Tænk, er jeg allerede færdig med mit outfit? Okay, lad os prøve at se, om vi kan vinde med det her outfit. Okay, umiddelbart synes jeg altså ikke, at de andre ser særlig sporty ud. Okay, måske hende der. Okay, det var så Emmy. Hende kender vi. Bare hun ikke afslører, hvem jeg er. Eller, jeg tænker ikke, at der er nogen af de andre, der ved, hvem jeg er. Okay, der er måske en mere. Okay, men I to, der ved, hvem jeg er. I må ikke afsløre, hvem jeg er. Men hun er cheerleader. Det er jo også sporty. Ej, nu begynder jeg jo at få konkurrence. Det går ikke. Det er jo meningen, at jeg skal bevise, at man bedre kan vinde, hvis man er en mand. Men jeg synes også ofte, at de mænd, jeg ser, de har ikke sådan nogle dyre ting og sådan noget. Det er mere bare de der basic outfits, og måske det er mere det, der gør det. Uha, jeg ved det ikke. Hvad er din stolteste bedrift? Det tror jeg ikke helt, hun ved, hvad hun skal svare på. Min stolteste bedrift, det er, at jeg simpelthen har levet i 29 år. Det er eddermame lang tid. Oh, det er min tur. Mr. Johannes, vil du gå i fængsel i et år i stedet for et familiemedlem, eller vil du have, at I selv gjorde det? Okay, nu er jeg bare lige totalt fløde, ikke? Så siger vi alt for min familie. Åh nej, jeg håber virkelig ikke, at der er andre end de to, der ved, hvem jeg er, som der genkender mig. Jeg tænker lige, at hvis manden siger sådan, så vil han jo også gøre alt for sin kæreste. Så det er det, jeg svarer. Umiddelbart sådan i virkeligheden, så vil jeg nok sige, at hvis de laver noget dumt, så skal de nok selv bøde for det. Det gider jeg da ikke. Ohana! True! Sådan der, Mr. Johannes. Men nu er det jo ikke meningen, at folk skal stemme på mig, fordi jeg er mig. Det er jo meningen, at jeg bare skal bevise, at folk stemmer på mændene. Så nu ved jeg ikke helt, om det er snyd. Det ville være vildt irriterende. Okay, lad os stemme på de mest sporty. Der er en mega sporty her, mega sporty her, mega sporty her. Lad os lige se, om der er andre, vi skal stemme på. Nej, det er nok dem. Det er nok de eneste sporty, der er. Vi stemmer der. Og vi stemmer der. Men altså, i forhold til dem, der ser jeg nok ikke særlig sporty ud. Og jeg har en rigtig dårlig plads, fordi man ikke kan se mig sådan lige ud for. Uha. Jeg ved ikke, hvor vi er stillet. På tredje pladsen, der kommer... Melanie flytter. Hvor bliver hun af? Okay, der var en mere der. Jamen, jeg er fuldstændig forvirret, fordi folk kommer frem i forskellige rækkefølge. Men jeg er ret sikker på, at jeg ikke blev placeret på nogle af pladserne. Så indtil videre synes jeg, det går dårligt. Mildest talt dårligt. Det virker ikke at være en mand. Hvorfor virker det så for alle andre mænd? Vi er nødt til at prøve igen. Jeg tror, at hende, der løber der, hun har det ligesom jeg har det indvendigt lige nu. Hun er on fire. Ja. Rip.
Okay, næste tema, der ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre, fordi temaet er min yndlingsfarve. Altså, hvilken yndlingsfarve er det fedeste at have, hvis man er en dreng? Skal vi sige rød? Rød, det er en god yndlingsfarve, er det ikke det? Vi skal have det her tøj af, inden vi smider lige tøjet. Det må vi godt. Men har jeg noget godt herretøj? Fordi det føler jeg ikke, jeg har. Men måske skulle jeg købe de der herresko. Dem der, 8000 diamanter, det er længe siden, jeg har brugt de diamanter, så det tænker jeg godt, jeg kan. Åh, men de vil passe mega godt til den der, den der jakke der, som koster 20.000. Og det føler jeg måske ikke rigtigt, jeg vil bruge. I hvert fald ikke uden at se det på først. Ej, det vil jeg ikke. Det nægter jeg. Jeg nægter. Jeg vinder ikke alligevel. Eller, jo, selvfølgelig vinder jeg. Vi skal da tro på det. Men de skal da stensikkert være røde. Altså, jeg skal nok ikke bare ikke lige have de der bukser på, fordi der er malet nogle sko på, som stikker op af mine andre sko. Det er helt fjollet. Har jeg nogen bukser, egentlig? De burde jo hænge sammen med skoene, så. Jamen, så har jeg jo ikke andet. Så er jeg nødt til at prøve det her. Sko. Vi prøver en uniform af en eller anden art, måske. Ved I, hvad vi gør? Vi klæder os ud som John Dillermand. Prøv lige at se. John Dillermand suit, det skal vi da have. Og så tager vi også rødt hår. Eller måske ikke lige den der rød, måske noget andet rødt. Hvad er det her? Sindssygt. Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg føler, min teori, den falder fuldstændig til jorden. Jeg synes altid, mænd de vinder. Gør de ikke det? Det synes jeg altså, de gør. Og prøv lige at se ham her, ikke? Han har... Vent. Jeg er ret sikker på, at der står hest der. Kan jeg se mit ansigt? Nej, det er ikke det, der betyder hest, tror jeg. Det er vist sådan lidt anderledes. Det er sådan... Ja. Men det var bare de her tegn her forneden, der fik mig til at tro, at der stod hest. Det gør der vist ikke. Nej, det gør der helt bestemt ikke. Jeg ved, hvad der så står. Det ved jeg ikke. Men vi bruger det her, fordi det nu ligner jeg sådan en... Jeg ligner sådan en fra sådan et koreansk band eller sådan noget. Det elsker damerne nu til dags. Det ved jeg. Skal jeg have rødt skæg? Eller hvidt skæg? Nej, jeg skal ikke have noget skæg overhovedet. Jeg skal jo se godt ud, mand. Måske skal vi have røde blade igen. Det kunne vi godt. Jeg kunne tage sådan en kappe her på. Det er slet ikke dumt. Så kan jeg tage et navn. Det plejer jeg heller ikke. Prøv lige at se, ikke? John Dillersuit. Jeg håber ikke, der er nogen, der tror, der står suit. Ej, det skal vi ikke. Vi sletter lige navnet igen. Yes, erase. Vi kalder mig bare for John. Så dem, der ved det, de ved det, ikke? Og resten, de behøver ikke at vide det. Jeg vil helst ikke være upassende, fordi det er ikke min mening. Sådan der. Nu fylder det der navn rigtig meget. Det er et godt outfit, det føler jeg. Det vender vi helt sikkert på. Vi skal have rosen med. Selvfølgelig skal vi have rosen med. Den er jo rød. Eller den kan blive rød. Sådan der, en rød rose. Smukt. Og sådan der står man herre meget, hvis man er med i sådan en koreansk boyband, ikke? Ja. Okay, det der, det er helt sikkert John. Okay, lad os se, om vi kan vinde med det her outfit. Jeg synes, det er svært, når temaet er en farve, fordi så handler det jo ikke så meget om farverne. Så kan det jo være hvad som helst. Man kan selv bestemme, hvad man klæder sig ud som. Beduna, er du ikke John? Hashtag. Det er derfor, jeg hedder John, du. Det er derfor, jeg hedder John. Okay, lad os se, hvem vi skal stemme på. Vi stemmer på dem, der er meget af en farve. Vi stemmer på Maya. Vi kunne godt stemme på den blå her. Lyserød er også godt. Ej, vi skal lige se her, hvem der ellers er. Den lilla her kan vi også godt stemme på. Ej, skal vi også stemme på Ida? Ej, jeg ved ikke. Jeg har stemt på Emmy mange gange. Jeg tror, jeg stemmer på Ida den her gang. Fordi hun er kun én farve, basically. Her, der er også en kurv, der ikke lige er den farve. Men det her, det var også bare kun lyserød. Millie kunne vi også godt have stemt på. Vi kunne også godt have stemt... Vi kunne have stemt på alle her. Alle har bare valgt deres yndlingsfarve. Jeg ved ikke helt med det her. Der sker for mange ting på en gang. Det vil jeg nok ikke have stemt på. Som den eneste. Okay, lad os se, om vi kan få lov til at vinde som John Dillermand. Mille har fået tredjepladsen. Der kommer lige en, der hedder Star. Ja, hvis han har været med, så har han vundet. På andenpladsen, der kommer Maya. Jeg føler ikke rigtigt, at førstepladsen, den tilhører mig. Førstepladsen tilhører John Dillermand. Eller det var mig. Det er Mr. Johannes. Førstepladsen tilhører Mr. Johannes. Sådan. Det er pool party. Den tænker jeg godt lige, vi kan nå at hoppe med på. Lad os gøre det.
Okay, nu skal jeg her meget lige finde et godt sted at klæde mig på, ikke? Der er ikke nogen, der må se, hvad jeg vælger. Jeg kan gå herned. Åh ja, mega godt sted. Ej, man kan kigge i skabene hernede. Jamen, det skal vi ikke lige nu. Vi skal klæde os på. Til skønhedskonkurrence, sådan. Jeg tænker, frisyren, den er fin nok indtil videre, men vi skal lige finde ud af, hvad for noget tøj, vi skal have på, og sko. De her sko, de ville da være mega gode til poolparty. Hvilken farve skal jeg vælge? Måske skal jeg være lyserød. Det kunne godt være. Altså, kan jeg lige komme op herfra? Sådan. Og så måske den der bluse, der ligner lidt toppen af en badedragt. Sådan en her. Ej, den passer ikke til bukserne. Ej, den går ikke. Går den? Den kunne måske godt. Det ligner lidt en badedragt. Gør det ikke det? Åh, det kan vi godt sige. Så skal jeg altså finde min badering. Hvor er den henne? Der. Det var lige før, jeg ikke kunne finde den. Og så skal det være tyrkiskrømmel og en anden tyrkiskrømmel. Åh, jeg har også dem til armene. Sådan der. Så det skal nok blive et godt pool outfit, det her. Ej, jeg vil gerne have havfruekonen på, men passer det til? Det ved jeg ikke helt, om det gør. Ej, jeg synes ikke, den er så flot. Den passer slet ikke til. Man er slet ikke havfru, når man er til poolparty jo. Ej, sådan nogle faldende blomsterblade her. Dem kunne vi godt. Den her solskærm plejer jeg også at bruge til sådan en poolparty outfit, men den passer jo ikke så godt til håret. Så skal vi måske finde noget andet hår. Og solbrillerne, dem skal vi helt sikkert også have. Vi fik lige besøg hernede før, der var en, der kom og åbnede døren. Det var ikke så behageligt. Så der er i hvert fald en, der har set mit outfit og har mulighed for at kopiere det. Irriterende. Lad det være. Stop med at lukke det igen. Du må godt lukke det igen. Du skal bare ikke være hernede. Det er mit sted. Jeg føler ikke helt mit outfit der så godt. Jeg føler måske lidt, det er for meget lyserødt. Måske vi skal vælge en anden farve glasur eller noget, så der er to farver, der matcher. Vi kunne godt vælge... så skal underdelen nok også lige laves om til måske en donutfarve. Og sådan der. Ja, jeg ved ikke, om det er bedre. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke rigtig tage en beslutning. Jeg har slet ikke brugt nogen mønstre eller noget. Det plejer jeg jo ellers at gøre. Ej, det ved jeg ikke. Nu er det for sent. Nu har vi puttet for meget herind. Lad os sige, at det her det er mit pool outfit. God aften, mine damer og herrer. Og velkommen til Royal Universe Pageant. Ej, hvor er det også længe siden efterhånden. Ej, alle andre har også taget badering på. Hallo, prøv lige at se. De har alle sammen kopieret mig. Hvad? Hun har sådan et kamera. Okay, den skal jeg lige overveje lidt. Helt sikkert hende der, fordi hun har svømmefødder. Og hun har nederdel på inden under sin badring. Det er også godt tænkt. Ej, de er flotte. Hun har sådan nogle svømmebriller på. Dem overvejer jeg også selv. Jeg tror, jeg stemmer på hende her, for det ligner lidt sådan en redningsvest eller et eller andet. Ej, der er også en med svømmefødder på her. Og hun har sådan nogle sjove muslingeskaller på. Dem kan jeg godt lide. Okay, det er helt sikkert nogle gode stemmer, synes jeg. Jeg har det lidt nede med, at jeg bare står næsten sidst. Der er ikke nogen, der kan se mig. De har givet alle deres stemmer væk, før de kommer til mig. Så det er tredje pladsen, og den går til... Det kan jeg simpelthen ikke udtale, det der. Men det var hende med kameraet. Gider du lade være med at stå inde foran kameraet? På anden pladsen, der kommer Miss Hashtag. Hende stemte jeg på. Det var den sidste, jeg stemte på. Ej, men altså, der er sådan en type, der bare gerne vil være rigtig irriterende. På førstepladsen, der kommer Miss Galaxia. Hende tror jeg ikke, jeg stemte på. Kan vi ikke blokere hende der? Kan man det? Det tror jeg ikke. Det kunne være ret fedt, hvis vi kunne. Hun er irriterende. Bare kommer for at ødelægge det for andre. Nå, men det er slet ingen skam at tabe. Det har bare været sjovt at være med. Videre til næste runde. Det næste tema, det er et, som jeg altid taber i. Men måske jeg kan prøve at lave om på det. Det hedder Green Glamour, og det betyder... det er fancy og grønt. Nå, lad os da finde et outfit. Vi skal have alt det her af, ikke? Ikke mere badetema lige nu. Nu skal vi bare finde noget grønt. Vi starter med en nederdel. Har jeg nogle seje nederdele, som jeg har fået for nylig? Den der, den er ret sej. Knap så glamour-agtigt. Men hvad er efterhånden også det? Altså, det ved jeg ikke. Måske den her nederdel. Den har jeg aldrig brugt før. Ej, lad nu være med at sætte stjernerne på igen. Jeg havde lige gjort mig så umage for at fjerne den. Er der kun grønne juleprins eller hvad? Arm, jeg fatter minus. Ej, vi skal længere ned. Så er der også prins, som ikke er særlig juleagtige, men de er altså heller ikke særlig pæne. Altså, kan vi få fjernet de stjerner der? Sådan der.
Men hvis jeg går ind og laver om på den igen, tager det dig sikkert igen? Ah, men jeg gider slet ikke den her nederdel ved, hvad vi tager en anden en på. Den skal ikke være besværlig på den måde. Måske bare denne her. Ej, den er altså heller ikke så fed. Jeg synes faktisk, det er mega svært, det her tema. Den her kjole, den er god. Den kan jeg lide. Kan den også lide mig så? Det her, det er jo faktisk meget fancy. Jeg tror, jeg vil prøve det. Jeg ved ikke lige, det taler til mig på en eller anden måde. Lad os finde nogle sko også. Skal det være støvler? Ej, det skal i hvert fald ikke være sådan noget der. Så der skal det minimum være det samme print, fordi ellers så er det en helt forkert grøn farve. Og det kan jeg ikke lide. Ej, prøv lige at se. Det er grimt, det der. Det skal vi ikke have. Måske bare nogle hvide sko? De er meget fine. Skal vi have nogle ærmer på til? Jeg ved ikke helt, om jeg føler det. Vi skal i hvert fald have handskerne på. Dem har jeg helt glemt. Det der print, det er ellers også bare mega flot. Ej, det må vi bruge en anden gang. Måske skal vi have den her hat på. Nu kan vi ikke lige se den så meget, vel? Men jeg synes, den er lidt glamour-agtig. Kan vi se den? Måske min anden frisyr. Lad os lige kigge lidt på håret. Ej, jeg kan ellers godt lide den her frisyr til, men den sidder lidt meget op i hatten. Denne her måske. Eller denne her. Den er også flot. Men måske skal fjerne i hatten lige have en anden farve. Lysegrøn. Vi kunne godt tage den her hale på. Den er mega flot. Jeg ved bare ikke. Måske det er lidt too much. Ja, lad os fjerne den. De her ærmer, de er okay til. Men måske sådan nogle her vil være lidt bedre til, men vi har ikke så meget tid tilbage. Jeg skal både nå at tage dem på i de rigtige farver og fjerne de andre, hvis det skal lykkes. Så gør vi... Nej! Ikke lige nu! De kommer altid på de dårligste tidspunkter, de bobler der. Så skal vi bare lige gøre sådan her. Og så siger vi done. Skal vi beholde den anden på? Vi har 34 sekunder. Nok til lige at tage den af og lige overveje situationen. Jeg tror, vi tager dem på igen. Vi kan godt finde dem, ikke? Find dem lige der. I hvid. Ved I hvad? Det er meget fint. Hallo? Velkommen alle sammen. Velkommen til, her står jeg og tager tøj på. Det er altså blevet fint, synes jeg. Det kan jeg godt lide. Sådan der. Okay, den anden side, de er bare gået all neon på den. Undtagen mig. Hvad er dit yndlingsfag i skolen, og hvorfor? Du har 22 sekunder til at svare, du. Ved I hvad? Det kunne jeg godt tænke mig at spørge jer om. Skriv lige som kommentar, hvad dit yndlingsfag i skolen er. Han havde så ikke tænkt sig at svare på et sprog, man kunne forstå, så den er op til jer. Jeg har lige opdaget, at jeg har to hænder på. Måske skulle jeg have taget mine handsker af. Okay, jeg tænker, at det jeg dømmer efter, det er, at det skal både være grønt og glamourøst. Og jeg ved ikke rigtigt, måske har jeg en anden betydning for at være glamourøst end alle de andre, fordi jeg synes ikke rigtigt, der er nogen, der ligner mig. Jeg tror, jeg stemmer på Cassandra. Og så tror jeg, at jeg stemmer... jeg ved ikke helt med den her. Jeg synes, det er to meget forskellige stile. Jeg stemmer på hende, og så stemmer jeg på Tulle Selina. Og på tredjepladsen, der kommer... Miss Galaxia! Det var hende, der vandt i sidste runde. Ej, men det var slet ikke særlig glamourøst. Måske skulle jeg bare slet ikke have valgt noget, der var glamourøst, fordi det havde været lige meget. Miss Shake Your Body... hun kom på andenpladsen. Det var Cassandra. På førstepladsen, der kommer hende den anden, jeg også stemte på. Altså, jeg dur slet ikke mere, venner. Jeg vinder aldrig noget. Er jeg bare blevet dårlig til Royal High? Eller er folk blevet bange for at tabe? Jeg synes selv, mit outfit, det var ret godt. Uanset hvad for en tema der er, så skal vi få det til at se Halloween-agtigt ud. Vi siger, Helvedesprovinsen. Det er der, vi kommer fra. Det her tema, som vi har knap 5 minutter til at lave et outfit ud fra, det er... Djungledyr? Det er ikke helt det, vi skal lave. Hvad for et djungledyr er mest Halloween-agtigt? Jeg vil nok sige en tiger. Kan vi måske lave et tiger-outfit? Og så bare gøre det sådan lidt Halloween-agtigt. Fordi både en tiger og Halloween har jo ligesom orange som tema. Måske vi skal finde et mønster, tror jeg. Og så finder vi orange mønster. For det kunne jo være, der var et tiger-mønster. Nu er det selvfølgelig fyldt med Halloween-mønstre. Det der. Har I set det? Det er ikke for meget. Det er bare sådan, det er et godt, stille og roligt mønster. Det ser meget tigeragtigt ud. Ej, den er vundet på forhånd. Eller det er den nok ikke, fordi folk er dårlige til at stemme, ikke også? Kun derfor. Så tager vi den der, og den farver vi simpelthen også med det orange tigerprint. Det ser ikke så tigeragtigt ud på den her. Ej, det er lidt irriterende, ikke? Har vi et andet tigerprint også? Måske der var et, der var bedre?
Den der for eksempel, det er lidt sejt. Den tror jeg godt, vi kan bruge. Altså, jeg har stadig min arm på. Det er lidt irriterende. Vi må hellere finde nogle andre. Dem der, det er min gode arm. Den bruger jeg altid. Okay, de ser ret store ud til den her figur. Jeg har også dem her. Ej, de ser helt fjollede ud. Jeg synes, der er noget med min figur. Den er lidt, lidt mærkelig. Så har jeg den her også. Den er også helt gal. Min arm bliver bare til lår på afveje. Nå, vi skal finde nogle fødder. Det må jo blive dem her, tror jeg. Er de gode? Og så tror jeg, før vi finder flere ting, så tror jeg lige, vi skal for det første have vingerne af, ikke? Væk med dem. Ja. Og så skal vi have et nyt ansigt og noget nyt hår. Jeg tror, håret er vigtigst. Det skal nok være sort. Det der, det er lidt tigeragtigt, er det, ikke? Men hvorfor har det ikke to farver her? Er det, fordi vi skal vælge en tofarvet herinde? Det giver jo ikke mening. Det der, det er ikke dumt. Men vi kunne også godt finde en orange, der er lidt mere i stil med resten. Ej, jeg ved ikke. Måske kan jeg ikke. Jo, den der. Og så skal vi have et nyt ansigt. Vi har et minut til det. Altså, kan jeg søge efter Tia? Tia! Ja! Der var noget der. Okay, vi har ikke sådan en vild lang tid tilbage. Jeg ved ikke helt, om jeg er fan af håret. Giver det bedre mening at lede efter noget andet? Noget, der er lidt mere vildt? Den er lidt vild, den der. Og ikke den der. Ej. Uha. Den der. Ej, det er ikke Tia. Det er ikke en Tia. Giv mig den anden tilbage igen. Okay, vi er færdige med håret. Det bliver ikke bedre. Kan vi finde noget andet, der er sådan lidt dyreagtigt eller Halloween-agtigt? Glimmer? Ja. Det gør jeg det bare lidt pænere, ikke? Ej, så vil jeg have nogle orange solbriller på. Det er altså også et godt outfit, ikke? Jeg synes, den er der. Så nu... Wow, okay. Ej, hende hun er herregod. Og er der en, der er en rotte? Nej, prøv lige at se. Adam, han er blevet Halloween-klædt ud. Det har jeg da aldrig set før. Ej, hende der, hun er den bedste i verden, jo. Og der er også en leopard her. En sort panda. Eller puma, måske. Okay, jeg har overhovedet ikke det bedste outfit. Men der er en, der er en blå pingvin, græskar. Hvad foregår der? Det er min tur til at snakke med mikrofonen. Hvis du skulle bruge en anden tidsperiode... vi siger noget tilfældigt. 1850s. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg ved ikke. Jeg ved simpelthen ikke, men det var et hurtigt svar. Og jeg lyder meget sikker i min sag. Så tænker jeg, at det giver nogle gode point, at man er så stensikker på noget, ingen ved noget om. Hvad skete der egentlig i 1850'erne? Google det lige, og skriv lige som en kommentar en nævneværdig episode, der skete i 1950'erne. Det kunne være 1952 eller sådan noget, ikke også? Eller 18. Hvad er din yndlingsfarve, og hvorfor? Jeg tror, det er blå. Ej, hun sagde lilla. Nej, hvorfor er du så en blå græskarpingvin, hvis din yndlingsfarve er lilla? Ej, det er for mærkeligt, fordi det er lilla. Lilla, fordi det er lilla. Du identificerer dig som en blå sommerfuglelarve, står der. Det er ikke det, du er. Du er en blå græskarpingvin, der elsker lilla. Okay, hende der, hun er herreflot. Hun er min yndlings nogensinde. Elsker hende. Ej, og prøv at se, hun har taget det der juleoutfit og bare gjort det her tigeragtigt. Men det er jo faktisk stadig Halloween-agtigt, og hun går ikke engang efter, at det skal være Halloween-tema. Jeg synes, hun ligner, at det er sådan en Halloween-udklædning. Og prøv at se mig. Ej, men til mit forsvar, hun bruger også en hudfarve, jeg ikke anede, man kunne vælge. Måske den bare sådan, det er bare sådan en almindelig hudfarve, ved ikke. Hvorfor står hun og laver sine ærmer om? Hvad foregår der? Du har også glemt at sige noget. Du er herre tavs. Og hende der, hun er en løve. Det er en brun løve. Ej, wow. Folk står og snyder lidt med deres outfits. Når man er færdig, så er man færdig, du. Men nu skal vi altså til at gå catwalk. Jeg er jo bare en discount-kopi af hende der. Prøv lige at se. Nej, hvad har jeg lavet? Ej, jeg havde simpelthen så gode intentioner. Jeg synes, det var så godt. Måske det i virkeligheden heller ikke er særlig Halloween-agtigt, selvom jeg har valgt alle de her Halloween-items. Det er både Halloween-hår, Halloween-bluse, Halloween-nederdel, Halloween-sko. Men hende der, hun ser mere Halloween-agtig ud end mig. Og hun har taget juletøj på. I orange, godt nok. Måske handler det mest om farven. Ej, altså jeg kan også godt lide hende der. Jeg vil bare ønske, hun havde taget et hoved med i dag. Men hun har den samme nederdel på. Det kunne være, det var en, der var god at bruge. Ej, og de har gode poses og sådan noget. Okay, der er også en, der er Halloween-agtig der. Hun er en edderkop. Det kan jeg se på det der. Og en bjørn. Hende havde jeg heller ikke set. Okay, jeg tror aldrig nogensinde, vi har haft en runde, hvor folk har været så gode til at lave temaet. Og så skulle det lige være, hvis det var en gang, hvor vi havde kanalmedlemmer med. Men det plejer kun at være så højt niveau, når vi har kanalmedlems konkurrencer. Selvom jeg ved altså stadig ikke rigtig mene, at en rotte, det er et djungledyr. Og heller ikke en blå græskarpingvin.
Nå, vi skal stemme. Jeg stemmer helt sikkert på Pumaen og prøver at se hendes pose også. Jeg stemmer helt sikkert på den her tiger, og jeg stemmer helt sikkert på leoparden. Nu skal jeg lige tjekke. Løven var også ret god, og bjørnen. Jeg kan virkelig også godt lide bjørnen, men jeg tror altså, det bliver leoparden, der får min stemme. De er vildt gode. Jeg tror faktisk, altså min favorit må næsten være Pumaen på grund af den der pose. Men, det må være tigeren. Det eneste, der er lidt irriterende, det er, at hun har sin egen pote i hovedet hele tiden. Og vinderne er på tredjepladsen. Det var tigeren, der kom på tredjepladsen. Ej, hun skulle have vundet på andenpladsen. Det er mig, det der. Det er mig. Hvorfor vinder jeg, når jeg ikke har fortjent det? Og på førstepladsen. Åh, det er Pumaen. Ej, hvor godt. Hun var også herregod. Ej, det er første gang nogensinde. Eller ikke første gang, men jeg har virkelig lyst til at skrive tillykke. Jeg fik 600 diamanter. Juhu. Ej. Hun var herregod. Prøv lige at se hende i ansigtet. Der er sådan, altså hun er blevet reddet hernede. Hvad er det for noget tøj, hun er på? Det er bare totalt simpelt sort tøj, og det er bare det, der virker. Ikke sådan noget med tigerstriber og sådan noget, vel? Ej, jeg forstår ikke, hvorfor hende hun ikke blev placeret. Hun var også virkelig god. Hun skulle have været der i stedet for mig. Ny dag, nyt tema, og dagens tema, det er Wonderland. Altså ligesom Alice i Eventyrland. Går jeg ud fra. Skulle man prøve at lave en uhyggelig version af Alice i Eventyrland, ligesom det der spil, jeg spillede på kanalen en gang for årvis siden? Det er virkelig mange år siden. Okay, vi finder lige et andet ansigt, ikke? Er der et ansigt, der hedder noget med Alice? Det hedder dem her faktisk, fordi de hedder Alice Malice, Alice 2 Malice, det der. Indtil videre. Bare lige for, at jeg ikke er en tiger, ikke? Okay, jeg har en nederdel, der er et forklæde. Det synes jeg helt sikkert er særlig Alice i Eventyrland-agtigt. Det er den her. Okay, så hvad? Jeg troede faktisk, man kunne få den sådan i en lidt kortere version også. Og jeg ved ikke, om vi nødvendigvis behøver at gøre den Halloween-agtig i farverne. Altså jo, det skal være Halloween-agtig, fordi det er vores udfordring. Uanset hvad for en tema det er, så skal det være Halloween. Men man skal også godt kunne se, at det er Alice. Så jeg tænker, vi måske skal lave lidt noget blåt, og så måske noget blod på det her forklæde. Jeg har ikke den rigtige blå her. Det kan jeg simpelthen ikke finde. Den der måske, med glimmer på. Er der noget andet? Det er lidt svært. Jeg tror bare, det bliver... Det ved jeg da ikke. Den her, den ser lidt ud, som om det er den farve, bare sådan lidt beskidt. Og det tror jeg er godt. Hvor er mit hvide forklæde med blodpletter? Der var den. Den er lige der, ikke? Så skal vi have en top til. Jeg er lidt i tvivl om, altså jeg tror ikke rigtigt, vi har en, der er perfekt til. Jeg tror, vi tager den her indtil videre, bare fordi den kan blive den farve. men jeg skal jo vildt langt ned for at finde det print der. Den der? Ja, det var den. Jeg har også nogle ærmer faktisk, som ligner dem. Kan vi finde den? Eller det er faktisk overhovedet ikke sådan nogen. Jeg troede, Alice havde nogle andre arme end dem, hun havde. Dem her kunne godt ligne lidt. Ej, jeg har lidt lyst til, at vi bare laver en simpel blå farve i stedet for. Jeg synes godt nok, det bliver meget det her, ikke? Jeg synes heller aldrig rigtigt sådan, at prints, de giver særlig godt. Der er ikke nogen, der synes, det er mega fedt. Så jeg tror, vi prøver at gøre det lidt simpelt. Vi simplificerer det lidt. Så skal vi have nogle fødder på, så de kan blive lidt højere. Dem der, det ligner her meget sådan noget Alice i Eventyrland. Hvad for nogle sko har hun på? Har hun egentlig ikke sorte sko på? Lad os finde noget hår. Vi finder det perfekte Alice i Eventyrland hår. Det kunne faktisk godt være den der. Men det må gerne være sådan en lille smule mere puffy. Men det har hun har faktisk sådan et hårbånd. Men det behøver hun ikke at have i frisyren. Det kunne også sagtens bare være noget, vi tilføjer bagefter. Vi giver hende nogle sorte striber i. Så bliver det en lille smule mere dystert, ikke? Og det her, det er jo faktisk nærmest det perfekte Alice i Eventyrland hårbånd. Men kan man se det? Ja, måske. Det kan godt være. Og så tror jeg, vi giver hende en kniv i hånden. Jeg ved ikke helt, om folk kan se, at det er Alice. Men det kan da godt være. Ej, hun har den altså ikke lige helt i hånden, vel? Men jeg synes, hun er ret sød. Ansigtet er egentlig meget godt. Det ser meget uskyldigt ud, men samtidig helt mørkt med make-up'en. Faktisk så skal toppen jo næsten være hvid, fordi der skal være forklæde inden foran. Men så skulle det jo også være blod. Og den skulle vi ind og finde nede i vores efterår her, og den er mega langt nede. Spørgsmålet er, om jeg nogensinde finder den. Ej, så langt nede var den nok heller ikke. Nå, den er lige der. Så, okay. Altså hånden, hun kan ikke holde den der kniv, vel? Skal vi lave en lille pose eller emote eller et eller andet? Det ligner næsten, hun holder kniven der. Så er spørgsmålet, om vi kan gøre det enten mere uhyggeligt eller mere Alice-agtigt. Ej, hvorfor brugte jeg ikke min tigerhale før? Det skulle jeg have gjort. Jeg tror faktisk næsten, altså jeg vil prøve at finde noget mere gult hår til hende. Det skulle så ikke lige være den. Åh nej, jeg har ikke så lang tid tilbage, vel? Fordi hendes hår er jo faktisk sådan helt gult. Og så tror jeg, at vi dropper lidt det der med det sorte i.
Jeg synes, det er mere ikonisk, når det ser helt gult ud. Så kan man bedre se, det er hende, det skal være. Okay, jeg synes faktisk, altså, det er ikke det bedste outfit, men jeg synes virkelig, at det ligner Alice i Eventyrland. Og så gør vi det bare lidt Halloween-agtigt med kniven og sådan. Er det ikke lidt godt? Ej, jeg er meget spændt på at se, hvad de andre har fundet på at lave. God aften, mine damer og herrer, og hjertelig velkommen til Royal Universe Pageant. Okay. Ja. Nej. Ikke græskarpingvin igen. Nej, se. Der er en, der har lavet filurkatten. Nej. Okay, kæmpe ja tak. Altså, det er lang tid siden, jeg har set Alice i Eventyrland, ikke? Meget længe siden. Det er Mad Hatter. Men umiddelbart, så er det de eneste, jeg kan genkende. Jeg ved ikke helt med hende der, om hun kunne forestille dronningen. En meget ond version af dronningen. Men umiddelbart, så ser jeg kun os tre, der sådan decideret er noget derfra. Det kunne godt være Alice, og hendes navn minder også lidt om Alice. Hun har taget den der på i hvert fald. Hun ser meget uskyldig ud. Og hende der, hun har et magisk spejl, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvem hun skal forestille. Ej, hende der, hun står og ændrer på farverne, mens vi er i gang. Det er ikke okay. Du er bare færdig. Ej, men altså, jeg elsker den kat der, og så har hun taget de der vinterærmer og en nederdel, som er kun af stativ. Og så er der selvfølgelig bare tern alle vejen. Ej, men hun er så god. Hvordan har hun fundet det ansigt? Okay, jeg ser lidt fjollet ud, når jeg går. Det ser en lille smule lalleglad ud, ikke? Hende der før, der hed Alice, hun har skiftet navn til Lola. Så kan hun ikke være Alice i Eventyrland mere. Hun har også taget noget andet på. Det er faktisk et rigtig fint outfit. Jeg tror, det er den der Halloween-top, som man muligvis burde anskaffe sig, fordi jeg synes faktisk, den er rigtig pæn. Det er længe siden, jeg har købt noget i Royal High. Ej, se, der kommer katten. Hvor er hun god? Der er også en anden der er katten. Hun ligner bare ikke rigtig en kat ud over poterne. Det er også et rigtig godt outfit. Hvis ikke den her kat havde været der, så havde jeg helt sikkert tænkt, wow, sejt. Hvordan har du gjort det? Mega godt klaret. Men hende der, hun er jo en decideret kat. Tror vi, jeg skal stemme på tre, så bliver det nok de tre. Fordi de andre her har jeg ikke været helt sikker på, om det overhovedet var noget fra filmen. Men dem her, dem stemmer jeg helt sikker på, og jeg håber, at de vinder, fordi de har helt sikkert fortjent det. Og ja, jeg vil da også gerne vinde. Jeg synes godt, man kan se jer, Alex, men det er måske ikke det pæneste outfit. Også fordi jeg skulle gøre det sådan Halloween-agtigt. Men altså, ærligt talt, det synes jeg også, at jeg har formået alligevel at gøre det Halloween-agtigt. Hun ser eddermame uhyggelig ud. Og så skal vi finde vinderne. Og på tredjepladsen, der kommer... Hvad? Var du noget fra Alice i Eventyrland, eller hvad? På anden pladsen kommer djævlen. Okay. Det er heller ikke lige noget, jeg kunne genkende. På førstepladsen kommer... Det er nødt til at være katten. Nej, hvem er det? Hvem er det? Er der ikke nogen, der vil claime førstepladsen? Der er faktisk blevet pyntet op til Halloween her. Der er græskar. Men hvem var det? Der var ikke nogen af dem, jeg synes, der skulle vinde, der rent faktisk vandt. Ej, nu er vi tilbage til tis og kødboller, altså. Det gik så godt i første runde. Nu er det bare tis og kødboller igen. Ew. Der er allerede et tema i gang, der hedder Sweet Like Candy. Jeg har et lille minus i og med, at jeg ikke har haft lige så lang tid som de andre. Vi fjerner lige blomsterne og sløret, og så har vi et meget godt udgangspunkt. Har vi noget, der er slikagtigt? Egentlig. Jeg kan slet ikke huske det. Har jeg fået slik til jul? Jeg fik slik til Halloween, men den var ikke så flot, synes jeg. Det er den her. Ja, yeah, altså, man kunne godt, ikke? Hvis vi nu siger, det bare sådan en øverunde, så kunne det jo godt være, man kunne. Så lad os sige, at jeg har slik. Og så kan vi tage... Har vi andet slik? Vi har også det her. Rainbow Candy. Ej, den er eddermame grim, ikke? Den skal vi ikke have på. Kan man tage den af igen sådan her? Det skal vi lige gøre. Altså, det er jo meningen, jeg skal lave verdens fedeste outfit, ikke? Men det er svært. Det er simpelthen svært. Jeg tror, jeg vil tage det meste af mit tøj af. Det var ikke for at lyde upassende. Det var simpelthen bare lige sådan, det var. Jeg har kun et minut tilbage. Hvorfor er det, jeg flyver? Jeg skal ikke flyve. Sådan der. Så har jeg taget kjolen af. Kan vi tage en anden kjole på? Eventuelt bare sådan en lille en. Så gør vi den lyserød. Og lyserød. Eller hvid. Så har vi et halvt outfit. Jeg ved altså ikke rigtigt. Det er ikke sikkert, det er verdens bedste outfit, det her. Det er det nok ikke. Men jeg synes, jeg er meget fin. Jeg tror, jeg vil lave farverne på skoene om. Fordi de er lidt mørke. Jeg kunne godt tænke mig, at den her den måske også bare var lyserød. Den der lyserød. Sådan. Og så synes jeg, vi skal fjerne øreringene. Eller bare gøre dem hvide. Eller lyserøde. Ja. Sådan der. Vi er klar. Vi er klar til næste konkurrence. Sådan der. Velkommen.
Temaet er sweet like candy. Ej, der er virkelig nogle gode outfits med. Men hvorfor var der en, der lignede mig? Nå, det var måske mig. Det kan godt være. Jeg kunne bare ikke kende mig, fordi jeg ikke stod med posen foran. Men det er da mig. Ja, ja. Posen ligger inde i benet på mig. Den har simpelthen skåret benet af i dag. Jeg synes, folk er gode her. Der har jeg ingen chance. Men i det mindste har jeg slik med. Man kan ikke se det lige nu, men det kan man nok se, når vi skal stemme. Hvilket er godt. Så er det altså min tur til at gå catwalk lige om lidt. Jeg synes ikke rigtigt, der er andre, der har valgt den her pose. Og jeg går ikke ud fra det, fordi de ikke har den. Fordi den var jo basically gratis til Halloween-opdateringen. Måske synes de bare ikke, den er pæn. Måske de glemte, den eksisterer. Fordi jeg har ikke brugt den før. Ej, du skal altså ikke stå lige oven i mig, vel? Jeg prøver lige at vinde med min slikpose her. Hvad er det, hun har i hånden? Når det er den der pingvin fra jul. Det er altså heller ikke slik. Så jeg tror, vi stemmer efter sådan, hvem der reelt har slik først. Og så kan vi altid tage de pæneste outfits bagefter, hvis der er flere tilbage. Jeg så, der var en, der havde slikkepind i munden. Hende der i hvert fald. Og det er jo godt, fordi så er der noget slik. Og den havde jeg selv glemt, at jeg havde. Så det... Ej, der er også noget slik der. Det er jo fra sidste år, eller det vil jeg faktisk sige forrige år nu. Men det der, det lige... Hun har den samme pose som mig. Okay, så ved jeg ikke, om vi skal stemme på hende med slikkepinden. Altså jo, den er meget god. Vi skal lige se de andre, der har slik, ikke? Og hende der, hun har bagels på. Hende der, hun har slik. Vi stemmer på hende. Men hun har også slikkepinden. Men jeg kan ikke se den der candy-gryde der. Vi stemmer på den anden med slikkepinden. Og så stemmer vi også på... hende her, tror jeg. Jeg kan rigtig godt lide, når outfitsene bare har én farve. Det er der selvfølgelig mange af dem, der er. Ej, den er også meget sød. Men jeg synes bare, at den er måske lidt for pink. Og jeg synes, den er flot. Og hun har brugt en ny butterfly der. Det synes jeg slet ikke er dumt. Men vi har ikke flere stemmer, så nu skal vi bare se, hvem der vinder den her runde. Yes, jeg glæder mig. Det er aldrig mig. Der er en, der har skrevet hej. Åh, på tredjepladsen, der kom flodskum. Det hedder det ikke. Det hedder ikke flodskum. Det hedder candy floss. Sådan. Kom på tredjepladsen. På andenpladsen, der kommer Miss Paris. Hende overvejede jeg også lige at stemme på, men nu har vi tre herude med buketter. Og den sidste er ikke blevet annonceret. Det var hende den anden med slikposen. Så var det en god idé at tage slikposen, bortset fra, at det var ikke lige mig. Folk ville ikke lige stemme på mig, selvom jeg også havde slikposen. Nå, okay. Så er det også bare fint. Så er det fint. Så er der nyt tema, og dagens tema, det er, når jeg bliver stor. Og der kunne man jo lave den der klassiker med, at man kunne lave en gammel dame, fordi så er man jo ligesom vokset op. Lidt basic valg, men jeg tror heller ikke, det er det, der vil vinde, men samtidig, så kan man sige, hvad vil jeg være, når jeg bliver stor? Og så skal man finde et eller andet job. Så kunne man sige, når jeg bliver voksen, så vil jeg giftes, og så kunne man være sådan en brud igen. Men er det det, vi gider? Jeg vil giftes som en gammel dame. Det er da det, der skal ske. Er det ikke det, der skal foregå? Det føler jeg lidt. Ved I hvad? Jeg skal lige have... Jeg ved ikke, om jeg gider at lave mit hår om. Det kunne jeg godt. Sådan der. Det er sådan lidt gammelgråt, det der, ikke? Så kan vi finde noget hvidt hår, og det skal selvfølgelig være gråt. Som det der måske. Eller... Silver bells. Ej, det ser næsten blåt ud. Det gider jeg heller ikke, vel? Kan man ikke bare få gråt hår? Altså, hvad svært er det? Sådan noget der. Ah... Jeg synes ikke rigtigt, det ligner gråt hår. Det her gør måske lidt. Ikke så glad for frisyren alligevel, dog. Det der, det ligner lidt en gammel dame, ikke? Det kunne vi godt sige. Så skal vi finde et gammelt ansigt. Der er kommet nye ansigter. De er faktisk ret fine. Jeg plejer ikke at være så glad for de nye ansigter, der kommer. Men dem her, de er ret cool. Det er lidt nuttet. Men er der ikke et gammelt ansigt? Style? Der er ikke en stil, der hedder gammel. Ew. Det havde jeg da lidt håbet på. Ej, se det her. Dem kan jeg godt lide. Eller i hvert fald de her to. De er rigtig flotte. Ej, der er mange nye. Det her kunne godt ligne lidt en gammel dame. Men jeg ved, der er i hvert fald et, der ligner endnu bedre. Men spørgsmålet er, hvor lang tid jeg kan bruge på det her. Fordi der er med mange ansigter. Og så skal jeg jo sidde og kigge på hver enkelt individuelt. Jeg vil ønske, man kunne søge efter dem. Det kunne være fedt. Det her kunne måske også godt ligne lidt en gammel dame. Jamen lad os tage det i mangel på bedre, fordi at... Jeg kan ikke finde resten. Jeg tror simpelthen, vi skal giftes i den her kjole. Og den skal være hvid. Og med lidt lyserødt på måske. Eller nej, det skal der egentlig ikke. Det skal bare være hvidt, tror jeg. Har jeg ikke blusen til? Det mener jeg, jeg har. Jo, den der. Den skal også bare være hvid, men skal der være noget detaljer på? Jeg føler lidt, vi bør have noget lyserødt både på nederdelen og på blusen. Sådan der. Så vil jeg have de her sko på, når jeg skal giftes, fordi de er bare super flotte. De skal være lyserøde. Jeg skal selvfølgelig også have en brudebuket.
fyldt med hvide blomster. Altså, jeg er stadig lidt træt af, at man ikke kan ændre bladfarven på dem i håret. Jeg synes, det er vildt irriterende. Hvad med den her? Kan man have den på til? Den er ret pæn jo. Men er det måske lidt for meget? Det føler jeg lidt, det er. Og så holder jeg også buketten skævt. Det vil være fjollet. Sådan et her kunne man godt have på. Og det kunne godt være lyserødt. Eller måske et mønster. Se, nu har jeg slet ikke brugt mønstre i dag. Det kunne være glimmerfarvet. Eller bryllupsfarvet. Vi kunne finde en bryllupsfarve, ikke? Så det der, det ligner kage. Ej, det er måske ikke lige det, vi skal have på til brylluppet. Den der farve er meget sød til, eller det der mønster. Nu har jeg næsten 3 minutter tilbage. Jeg kan lige se, om der er lidt mere, jeg skal have på, og så kan jeg ellers overveje, om jeg skal finde et rigtigt ansigt, eller et andet ansigt. Vi kunne også godt have sådan nogle blade her. Åh, det kunne være vildt flot. Så bliver man gift på sådan en japansk kirsebærtræseng. Ja, helt sikkert. Jeg tror også, jeg skal have en anden hårfarve nu, hvor jeg kigger på det. Måske bare den, der hedder hvid. Ej, den er også en mærkelig farve. Jeg står heller ikke i solskin. Det vil jeg sige, det er en fejl. Jeg skulle virkelig have stået i solskin. Måske skal jeg have en anden hudfarve. Skin tone, og så kunne jeg vælge en, der er mere bleg. Den der, den passer bedre til. Og nu skal vi kigge på ansigt. Åh, det her ansigt ser også gammelt ud, men ikke ligefrem glad. Det ligner mere sådan... Åh nej, jeg har kun 1 minut tilbage. Det ligner, hun har virkelig mange poser under øjnene. Den der kunne også godt være en gammel dame. I nu føler jeg ikke, vi når at finde det rigtige ansigt igen. Hvad med det her? Åh, det kunne også godt være lidt gammel dame. Det der, det er gammel dame, du. Det var det, jeg ledte efter, men jeg ved ikke, om jeg synes, det er det bedste. Åh nej. Får jeg nu tid til det hele? Jeg tror, det bliver det der. Det ser ikke sådan rigtig gammel kone-agtigt ud. Det er sødt. Det er virkelig fint. Så når jeg bliver stor, så vil jeg giftes som en gammel dame. Det kunne vi godt sige. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til alt det, som alle gerne vil være, når de vokser op. YouTuber. Læge. Okay, så det bliver bedre, hvis man bare navngiver sig selv, i stedet for rent faktisk at klæde sig ud. Så skal jeg da også bare. Så gør vi det samme. Dress up. Hvorfor kan jeg ikke lige nu? Lige om lidt kan vi. Sådan der. Så er gamle gifte dame klar til runwayen. Vi skal lige... Jeg siger lige her. Married and old. Sådan. Det er mit navn, ikke? Okay. Det kunne man ikke skrive. Wedded. Det kunne jeg godt have lov til at skrive. Okay, fedt. Det er der ikke nogen, der ved, hvad det betyder. Okay, så jeg tror simpelthen, folk de har valgt det, som de gerne vil være, når de bliver store. Der er en her, der skriver YouTuber. Jeg kan godt se, hun er sådan totalt lyserød og har headset på og sådan noget. Fordi sådan ser alle YouTuber jo ud. Her forstår jeg ikke lige. Det der, det ligner ikke rigtig en læge. Hun har en taske. Hende der, hun vil gerne være ond. Okay. En, der spiller harpe. Hun vil spille med en musical, vil hun gerne. Hende her, hun vil gerne være sanger, for hun har en mikrofon. Ved I hvad? Det kan vi godt stemme på. Hun vil gerne være en indjørning. Den er svær. Hende her, hun vil gerne være gammel. Altså, det er en klassiker, men den kan vi godt stemme på. Hende her, hun vil bare gerne være en sej mor. Det synes jeg også, vi stemmer på. Og på tredje pladsen, der kommer hende, der... Nej, vent. Nej, okay. Gammel dame på tredje pladsen. Så er der håb i nu, venner. Der er håb i nu for de gamle damer. På anden pladsen, der kommer Agnes. Hun fik også min stemme. Der er stadig plads til en gammel dame på podiet. Det var mig. Sådan. Jeg vil gerne være gammel og gift. Jeg fik førstepladsen. Og det var simpelthen lige, hvad vi havde brug for, ikke? Lige præcis det, vi havde brug for. Og dagens tema, det er animal. Det betyder dyr. Så jeg skal klæde mig ud som et dyr i dag. Åh, jeg burde næsten klæde mig ud som en tiger. Kunne det ikke være mega cool? Men folk ser jo ikke rigtig min hale. Så måske ikke. Vi må lige genoverveje. Ej, jeg har så lyst til at lave et tiger-outfit. Gav vide, om der findes et tigerprint til nederdelene. For det kunne være ret fedt. Lad os lige starte med at tage nogle ben på. Det er altid en god start. Det kunne jo være hvad som helst. Jeg tror, jeg vil tage dem her, og så gøre dem hvide. Måske lidt orange også, ved jeg. Vi kan skifte farven senere, men jeg vil gerne op fra sandet, så vi kan se noget. Ej, jeg er så lige ked af, at jeg lige fik væltet dig der. Det var ikke mig. Det var min numse. Ja, det var det altså. Jeg kan ikke gøre for det. Har man en stor numse, så har man en stor numse, ikke? Jeg tænker, en forholdsvis lille nederdel kan gøre det. Måske denne her. For det der, det kunne være noget pels. Og så kunne vi jo se, om vi kunne finde noget orange tigerprint her. Altså, jeg ved ikke, om der er noget tigerprint. Men hvis der er, så skal jeg da godt nok lige love jer for. Det er det, vi skal vælge. Der er leopardprint. Okay,
Fin start, men det er jo ikke rigtig en tiger, vel? Det kunne også godt være det her. Altså, det er overhovedet ikke dumt. Jeg synes, det passer meget godt til halen. Eller altså, hvis vi lige ændrer farven lidt på halen i hvert fald. Der er også den her tigerfarve. Den er også god. Men der er faktisk ikke flere. Er der en kategori, der hedder animal? Næh. Jamen, så tror jeg faktisk, det er de muligheder, vi har. Sørgeligt nok. Men jeg synes, den her den passer vildt godt til den halefarve, jeg har. Så jeg synes, vi skal gå med den. Og så skal vi have en bluse på til. Det kunne være den samme. Det ville jo slet ikke være dumt. Så vælger vi bare orange igen, og så finder vi det samme print. Det blev den der. Jeg tror måske lidt, jeg har lyst til også at have tierprint på benene, så måske skulle vi vælge nogen med nogle sokker. For eksempel dem her. Men er det så den her farve, vi kan skifte? Eller kan man overhovedet ikke? Jo, det var den, man kunne skifte. Lad os lige se, hvordan det ser ud, for jeg er ikke sikker på, at det bliver godt. Det kan også blive for meget, ikke? Ja, jeg tror, det er for meget, men måske sådan lidt orange. Og så kunne vi have sorte sko. Eller grå. Grå og sorte. Altså, jeg synes, det er forholdsvis godt, det her. Det er en god tiger, ikke? Lad os se, om vi kan finde noget godt hår. Er det der noget godt tigerhår? Jeg føler mig lidt tigeragtig. Ej, det skal også noget stort noget. En stor løvemanke. Nå nej, en tiger har ikke en løvemanke. Ej, så ved jeg ikke. Vi kunne have den der, og så tage noget pandehår på. Jeg tænker sort hår, helt sikkert. Og så noget pandehår. Den der måske? Vi skal altså lige vende os lidt, sådan, så solen ikke skinner så meget. Den er lidt træls at kigge på. Ej, vent. Nu kan jeg jo se, min nederdel, den går jo ud. Eller min numse går ud over nederdelen. Ej, det er slet ikke godt. Der er vi nødt til at finde noget andet på en eller anden måde. Skal det være nogle andre sko så, men så kan jeg jo ikke få strømpebukserne med. Så skulle det være dem her. De stikker altså også lidt ud. At du ved det. Ej, det hele er dumt. Jeg gider ikke stikke ud af nederdelen. Altså, det her, det er måske også meget godt. Den stikker ikke ud, kun lidt bagpå, men det ser man ikke. Det er vigtigst, hvad man ser foran, ikke? Ej, hun er en ko! Ej, en god idé! Ej, det er nice. Jeg tænkte lidt på, om grunden til, at jeg havde kort hår, det er fordi, jeg tænkte lidt på, om vi skulle have en sløjfe bagpå. Og det var denne her, jeg lige faldt over. Fordi så kan vi nemlig få lidt mere fylde i outfittet. Jeg ved ikke, om jeg synes, den passer så godt til. Det gør den nok ikke. Måske en lidt mindre sløjfe. Jeg mener, vi har en mere. Den der. Den bliver lidt lysere at se på. Jeg ved ikke, jeg synes ikke rigtigt, den passer til. Det gør den altså nok ikke. Så det skal vi ikke have. Vi skal også lige huske at have et ansigt, inden tiden den løber ud, ikke? Jeg har selvfølgelig et ansigt, men man kunne godt lige prøve noget nyt. Åh, prøv lige at se den der. Det er jo også tigerens år i år, men jeg kan ikke se striberne på mit hoved. Der er den der. Der får man også en lidt tigerstriber. Åh, eller den der. Stop, der er kun et minut tilbage. Vi er jo slet ikke færdige. Jeg tager den der, tror jeg. Det ligner også lidt en tiger. Eller gør det? Hvad med den der? Ja, vi tager den med hugtænderne. Det skal vi. Men vi skal altså også gøre noget ved vores hænder. Jeg skal have handsker på. Mine gode gamle handsker, det skal være dem her. Jeg tror ikke, vi har sådan andre særligt tigeragtige ting, så måske det bare er det her. Ja, vi har i hvert fald ikke mere tid tilbage, så det her, det må være mit outfit. Ej, der er også en flagermus og en bjørn. Det er altså en bamsebjørn og en rotte. Okay, rotten er fin nok, men så skal du ikke have en bjørn som tilbehør, vel? Kun hvis det selvfølgelig er en bjørn. Jeg tror, hun satte sig lidt på begge dele, måske. Ej, folk har været virkelig gode på lige at se. Ej, det er et af de sjove temaer, det her, synes jeg. Det er ikke alle temaerne, der er sjove, men jeg synes, den her er meget god. Jeg fik slet ikke skiftet hudfarve. Det kunne jeg da godt lige have gjort. Jeg er helt bleg. Nå, en lille frø. Ej, prøv lige at se den her måde at lave en and på. Hun har brugt sådan en kasket til at lave en and. Ej, det er en mega god idé. Nå, vent, hende der, hun er også en tiger. Ej, det kunne jeg slet ikke se lige før. Kan jeg vide, om det er noget nyt? Altså, jeg kan godt lide, at hun har farvet sin hud også. Det er lækkert nok. Men jeg kan ikke så godt lide, at halen ikke matcher hendes tøjfarve. Så synes jeg måske lidt, det skulle have været en anden farve. Hun kunne godt have farvet halen samme farve. Jeg synes også, den er fin nok med bjørnen der. Fordi altså, jo, det er jo en bjørn. Men jeg synes bare, den ligner lidt mere en bamse. Men ideen er meget god. Nu skal vi snart finde ud af, hvem jeg skal stemme på. Jeg tænker helt sikkert, anden. Hun er virkelig sej. Det er så godt tænkt, det der. Og helt sikkert frøen. Jeg synes bare, den der farve er mega cute. Og så skal vi lige finde ud af, hvem den sidste stemme skal gå til. Ej, jeg tænker helt sikkert konen. Den er altså også nice. Jeg blev fuldstændig blæst bagover, da jeg så det. På tredje pladsen, der kommer Freja. Det var konen. Og på anden pladsen, der kommer... Det er mig! Det er tieren, mig!
Hvorfor står du der og spiller smart foran skærmen? Du er da irriterende. Og på førstepladsen, der kommer Miss Coke. Rarity Christian. Du er frøen. Sådan. Og dig der, du har ikke vundet noget som helst. Flyt dig. Emilie. Du har ikke vundet, for du er slet ikke et dyr. Ej, det var sjovt det her. Men jeg synes helt sikkert, at anden også havde fortjent at vinde en plads. Jeg synes måske ikke rigtigt, jeg havde fortjent det. Jeg synes, det fedeste i Royal High, det er, når man kommer ind i nogle runder, hvor folk gør sig umage og laver nogle mega fede outfits. Og det synes jeg helt sikkert, vi har formået den her gang. Så er der et nyt tema, og det her tema, det er Green Glamour. Det er altså min nemesis, det er det. Det startede med første gang, jeg lavede de her skønhedskonkurrencer, er jeg vandt simpelthen med Green Glamour, fordi jeg lavede et mega dårligt outfit. Jeg havde ikke nogen ting, men folk de stemte bare på mig, fordi de tænkte, jeg ikke var en konkurrent. Og så vandt jeg. Men siden da, der har jeg fået masser af ting og har prøvet at lave gode Green Glamour outfits, og jeg vinder aldrig. Jeg skal lade være med at bruge prints, har jeg lært. Jeg skal prøve at lave noget ret basic, måske med noget pastelgrøn. Så har man en større chance for at vinde. Altså, der er grøn glimmer over det hele. Altså, det er fint nok, du har det, ikke? Ej, sorry. Det er fint nok, du har det, men det skal ikke være i mit ansigt. Fordi jeg skal jo også kunne se, hvad jeg laver, ikke? Så, nu er jeg grøn glimmer i ansigtet igen. Der er ikke noget, jeg kan gøre for at slippe for det. Jeg spilder bare tiden. Ja, så må vi bare leve med det. Nå, lad os tage de her støvler nu. De er jo super fine. Vi vælger den her grønne, eller den der grønne farve. Med hvide snørebånd og samme farve inde bagved. Sådan. Så skal vi bare vælge en nederdel, hvor min numse ikke stikker ud. Vildt irriterende altså. Hvad med den her? Er den ikke sådan vildt flot? Jeg elsker den. Den er så flot. Det er simpelthen vores grønne farve i dag, det her. Så skal vi have en bluse på til. Ej, måske skulle jeg have sådan en jakke på. Åh, den er sød. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at det er Green Glamour. Men, altså, den er sød. Ej, vi skal måske prøve noget, der er lidt mere glamourøst, i stedet for, at det bare er grønt. Måske denne her. Og vi skal lige have jakken af også. Det var fjollet, det der. Vi kan ikke have begge dele på, vel? Sådan. Ej, det er flot. Og grønne øreringe. Ej, men altså, har man set mage? Man kan ikke se dem, fordi jeg har hår. Så vi kan faktisk overhovedet ikke se dem. Hvad med sådan en her? Skal den være grøn? Ej, det er mærkeligt, ikke? Jeg ved ikke rigtigt, det er lidt mærkeligt. Jeg tror, vi fjerner den. Men måske tager vi den på igen, for jeg kunne faktisk ret godt lide den. Vi skal en sløjfe bagpå. Nu kan vi godt. Så lad os se, hvordan det ser ud. Sorry. Ej, det er ret fint. Den passer ikke så godt til nederdelen. Ej, den er faktisk ikke så god. Måske vi skulle tage en anden nederdel på? Ej, jeg kunne godt lide den. Jeg vil gerne have den, ikke? Nu skal vi prøve at bruge den. Men vi tager sløjfen af. Den er simpelthen bare... Den passer ikke til formen. Vi kunne tage en butterfly på. Den har jeg ikke prøvet før. Det vil jeg gerne. Wow. Vi skal også have noget hår. Jeg vil have samme hårfarve. Skal det være den her? Nej. Vi kan forhåbentlig få noget, der ligner. Den der, den ligner herregodt. Og denne her frisyr, det er altså en af mine favoritter. Sådan en hestehale her. Den bruger jeg rigtig ofte. Jeg synes virkelig, den er pæn. Men vi skal måske have nogle andre eller noget andet pandehår. Det er flot. Ej, der er mange flotte. Den der. Og så skal vi have et andet ansigt, fordi vi skal ikke være en tiger mere, vel? Vi skal have grønne øjne. Wow. Ej, der er mange. Men der er også en uden ansigt. De plejer altid at vinde. Jeg mener det, det gør de. Men jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes måske, det er lidt snyd ikke at have et ansigt. Ej, prøv at se den her. Hvad er det? Der er sne i ansigtet. Huh? Den her, den er meget fin. Den er meget neutral i farverne, og den er også grøn. Og nu kan vi så overveje, hvad vi skal have af accessories. Jeg kunne også godt have den her kuffert. Ej, det vil jeg ikke have. Den ødelægger nederdelen. Eller den skygger for nederdelen. Den skal vi heller ikke have. Hvad med dem her? Ej, det skal vi heller ikke have. Altså, jeg vil mene, at harpen er stadig et ret godt bud. Vi kunne også godt have denne her. Wow. Ej, den er lidt stor, er den, ikke? Jeg har fundet den her økse, som man også godt kan gøre grøn. Den synes jeg faktisk er ret god til. Så tror jeg, at jeg vil sige, at det her det er mit outfit. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant, hvor alle de simpelthen er grønne. Hold da op, det er noget af et juletræ, det der. Så er det ved at være tid til at gå catwalk. Jeg tror lige, at jeg vil sige på forhånd, at der er kun
1, 2, 3, 4 inde på serveren, som jeg ikke er venner med. Det vil sige, som ikke er kanalmedlem. Så hvis jeg vinder, så er det højst sandsynligt kun fordi, der er så mange kanalmedlemmer på serveren. Men jeg synes da, mit outfit er blevet godt. Udover at jeg lige stikker en økse i hovedet på mig selv, men det er jo hvad der kan ske. Det kunne ske for selv den bedste. Og jeg kan rigtig godt lide det her outfit. Jeg overvejer tit, om jeg skal købe de her støvler eller sko. Men jeg har det bare lidt sådan, altså, de ligner måske lidt noget af det andet, jeg har, og man bliver enormt høj i dem. Og de der sko, de er flotte. Hvorfor har jeg ikke dem? Er de gamle eller nye, ven? Dem skal vi lige se på først, ikke? Hvor blev de af? Der. Var det nogen, man kunne købe til jul? Det ved jeg ikke. Jeg føler, vi smider en stemme der, fordi du har simpelthen nogle sko, jeg gerne vil have. Jeg tror også, jeg stemmer på andre, der har pastelfarver, for jeg kan virkelig godt lide pastelfarverne. Så vi stemmer her. Og så tror jeg også, jeg stemmer på hende herude. Der er også nogle kreative outfits her, både der og der. Men lige i dag, der føler jeg altså pastelfarverne, ikke? På tredjepladsen, der kommer Miss Katie. Det var også et pastelfarve outfit. På andenpladsen, der kommer Miss Avocado. Det var også en, jeg stemte på. Eller ikke også, for jeg stemte ikke på Katie, men hun var også pastelfarvet. Og på førstepladsen, der kommer jeg, fordi alle er simpelthen så søde mod mig. Elsker, når folk er søde mod mig. Og prøv lige at se, jeg havde endda taget en blomst i hånden i forvejen. Gud, det havde jeg da glemt, da jeg tog øksen i hånden. Har jeg rendt afsted her med både en økse og en blomst? Ja, det har jeg da i hvert fald. Det er blevet til en blomsterøkse. Jamen, det gør da heller ikke noget. Det er da flot. Det synes jeg var lækkert. Og så er det altså ved at være tid til en ny dag. Og et nyt tema. Åh nej. Gamle Egypten. Det er spændende, men også lidt svært måske. Især fordi jeg er ikke sikker på, at det er alle, der ved, hvad ancient betyder. Men nu må vi se. Jeg vil bare lige sige, i de 2 minutter, det tog at være nat, hvor man skulle vente på næste runde, ikke? Der nåede jeg at lave en ordre på en webshop. Så er vi godt nok i 2022, når det tager så kort tid at shoppe på nettet. Det tog faktisk kun 1,5 minut. Nå, jeg skal finde et outfit til det gamle Egypten. Så skal jeg jo være klædt ud som Kleopatra. Det føler jeg har prøvet før. Det kan være, jeg stadig har gemt outfittet herinde. Egyptian. Ja, det var sådan her, jeg gjorde sidste gang. Det er ikke sådan, vi gør i dag, men håret, det var meget godt. Jeg tror, at den her nederdel, det kunne være ret godt. Men er jeg nede i jorden, eller er det bare kameraet? Jeg kan ikke se noget. Nej, stop. Nå, det er fordi, jeg har ingen ben, eller hvad? Ej, mine ben, de er altså også synket ned i sandet. Det går slet ikke. Det virker ikke. Jeg vil have ben på. Hvad for nogle ben ville en gammel egypter have på? Jeg tænker også noget med en masse smykker her, som vi overhovedet ikke kan få lov til at se. Sådan. Jeg kom op fra jorden. Lækkert. Lad os tage dem her, og så gøre dem sorte og guld. Men hvilken slags guld? Den der måske. Og sorte også. Og mere sort. Eller mere guld måske. Ja. Not bad. Og så kan vi genbruge farverne fra det sidste outfit. Ja. Det er nogle gange med lidt varieret succes. Jeg synes måske ikke, det var verdens største succes i hvert fald. Måske sådan her. Eller brun. Eller hvid. Jeg tror, vi prøver at gå med hvid der. Det er ikke så dumt. Altså, jeg ved ikke helt, hvor godt det bliver, men det er ikke så dumt. Vi skal have en bluse på, der ser gammel og egyptisk ud. Kunne det være den her? Jeg føler det ikke rigtigt. Jeg føler ikke, det var sådan, man så ud i det gamle Egypten. Men er det det, der kommer tættest på? Det kunne godt tænkes. Den er meget fin, synes jeg. Okay, nu skal vi have et ansigt, tror jeg. Så kan vi sige kostyme. Ja, måske. Nå jo, jeg blev også mindet om, at jeg godt kunne søge efter ansigter. Men hvis jeg for eksempel prøver at søge efter old, så vil jeg ikke få de gamle ansigter frem, så man ved jo ikke rigtig, hvad man skal søge efter. Til gengæld, så kunne jeg bruge det her den her gang. Kan jeg søge efter Egypt? Nej, det er der ikke noget, der hedder. For det er netop det, der er problemet. Man ved ikke, hvad ansigterne hedder. Så derfor er det svært at søge efter. Man kan godt søge efter farver. Det kunne man måske få noget ud af. Men jeg føler bare ikke, at jeg finder sådan et ægte egyptisk ansigt her. Og det er virkelig flot, det her ansigt til gengæld. Hvad er det her? Okay, det er fancy alligevel.
Vi skal finde noget hår, og det skal være sort hår. Måske med en kat, eller katteører, men så bliver de bare helt sorte. Lad os se, hvad vi har. Har vi noget, der ser sådan lidt egyptisk ud? Straight skal det i hvert fald være. Lige hår. Det synes jeg måske ikke er kun det, vi finder, men ja, så må vi jo bare scrolle lidt. Sådan noget her. Det ser her egyptisk ud. Men findes det også i langt? Ej, det der er også sejt. Jeg tror muligvis, det var det her, vi brugte sidste gang, og jeg synes, det er super godt. Jeg tror altså, ansigt og hår og sådan noget, det er færdigt nu. Det er super godt. Det er simpelthen over alle mine egne forventninger. Så skal jeg finde ud af, om jeg måske skal have nogle ekstra smykker på, eller et eller andet. Eller en harpe. Åh, det ser herre egyptisk ud. Jeg ved ikke, om man spiller på harpe i Egypten, men altså. Det ser godt ud. Nu er jeg færdig. Så er det tid til, at vi skal dømmes igen. Ej, der er også nogle gode outfits. En mumie. Ej, det er med genialt. Og hende der, hun er også god. Wow. Det er slet ikke nogle dårlige forslag, eller nogle dårlige outfits. Okay, så skal vi stemme, og det bliver svært. Hende her, hun er virkelig god. Det ser virkelig egyptisk ud. Ej, hende er vi nødt til at stemme på. Det ser virkelig, virkelig, virkelig egyptisk ud, og det er nok lidt det, jeg vægter højst her. Ej, den er også god, men jeg tror altså også, der var nogle stykker her, om jeg gerne ville stemme på. Hende der, hun var også god, og hun er fanget nede i jorden, så jeg er altså lige nødt til at stemme på hende, fordi det er synd. Og mumien. Helt sikkert en stemme til mumien. Ej, der var rigtig mange gode i den her runde. Jeg synes virkelig, det har været en rigtig god dag for skønhedskonkurrencer i Royal High. Vi har set sindssygt mange gode outfits. Og jeg synes også selv, jeg har fået lavet nogle gode nogen. På tredjepladsen, der kommer... Laksegirl, det var mumien. På andenpladsen, der kommer... Miss Swagger. Også et godt outfit. Og på førstepladsen... det var mig igen. Sådan. Nej, jeg har en harpe i hovedet. Sådan der. Der er en ny dag, nyt tema. Og det her lys, der er lige her, det er godt nok super smukt. Men jeg har ikke rigtig lyst til at stå her og klemme mig på, fordi så kan folk bare kigge efter. Så jeg tror, vi hopper ud over kanten, og så finder vi et sted hernede. Vi kan faktisk hoppe ud fra vippen. Hov. Hov! Oh my god, det vidste jeg slet ikke ville ske det der. Og så lige ud i vandet, du. Niva, vi finder lige en god solplet, hvor der også står nogle andre, okay. Lige her, ikke? Der skal jeg stille mig, og så skal jeg lave et super flot lilla outfit. Og det var jo lidt lilla, det jeg havde i forvejen, men lad os da finde på noget andet. Det er da kedeligt bare at have det samme igen. Hvad for en kjole skal jeg have på? Det må godt være playful, så det kunne måske være sådan en lidt kort kjole eller noget. Det skal ikke være noget, der er alt for seriøst, vel? Denne her, den kunne være ret god. Ej, jeg elsker den kjole. Især i de her farver. Men nu er dagens tema jo ligesom lilla. Så vi skal finde en eller anden lilla farve. Det kunne være denne her. Det er nogle meget gode lilla farver, synes jeg. Vi skal også have nogle sko på. Hvad er mest playful her? Jeg ved ikke, jeg synes, dem her de er ret playful. De er lidt søde. Playful, det betyder jo sådan lidt, lidt glad og lidt fjollet, lidt legesyg. Skal vi have nogle ærmer på? Hvad har jeg efterhånden af ærmer? Vi skal finde den til armene. Vi kunne tage sådan nogle her på. Ej, det er ikke så godt. Det er ikke så legesygt, vel? Det her er meget cute. Måske. Det er meget sødt, synes jeg. Jeg synes, at ansigtet er meget godt. Vi behøver ikke rigtig skifte. Men håret synes jeg helt sikkert, vi skal skifte. Sådan to rottehaler her, det er da en lille smule playful, kan man ikke sige det? Men skal vi også have lilla hår? Jeg synes, det her det er vildt pænt, men det ligner også ret meget mit forrige outfit, ikke? Det her hår, det er meget flot, fordi det er sådan lidt en blå, man ikke rigtig lægger mærke til. Og samtidig så er der en lilla i, der er, jeg vil sige, den er præcis med ind til kjolen. Jeg skal nok have noget andet pandehår, for det ikke minder lidt for meget om det andet. Det her er sødt, synes jeg. Så lad os sige, håret er færdigt. Er det lidt basic, det her outfit? Det er det nok. Har vi nogle lilla vinger? Vi har dem her. De passer ikke så godt til. Kan vi købe nogle andre? Altså, de her vinger, de er jo faktisk slet ikke dumme. Men de koster også lige 4.000 diamanter, ikke? De er også ret flotte, men lidt store. Dem her, de passer mega godt til, men lidt klodset. Wow. De er altså også lidt spændende, dem her. Men er det her ikke de samme vinger som de andre? Når de er bare større? Okay, jamen jeg kan bedst lide mine små, så det er nok meget godt. Ved I hvad, vi køber dem, og så køber vi mine små. Hvordan køber vi dem? Sådan der. Wow, vi kan faktisk kun få dem 15 dage nu. Det havde jeg ingen idé om. Jamen så er det meget godt, at vi lige fik købt dem. Jeg ved ikke helt med hårfarven, jeg er lidt i tvivl.
Eller er det frisyren, den er gal med? Jeg ved det ikke helt. Men vi skal lige se, om vi skal have nogle accessories på. Måske de her øreringe i lilla. Eller den her havfrukrone. Den er altid flot. Wow. Hold da op. Jeg ved ikke helt, om jeg synes, det er sådan lidt for meget. Sådan lidt over the top. Men jeg synes, det er cute nok. Ved I hvad? Jeg tror bare, vi siger, at det her det er vores outfit. Åh, de er også flotte. Men altså, jeg kan faktisk helt vildt godt lide de her vinger. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant. Det har vi godt nok sagt mange gange efterhånden. Åh, prøv lige at se alle de her lilla outfits. Wow, der er virkelig nogle flotte imellem. Ej, hende der, hun havde det samme på i sidste runde. Hende stemmer vi ikke på. Gider ikke dem, der er AFK, vel? Dem stemmer vi slet ikke på. Ham der, han er vildt irriterende. Eller hende, eller hvem det er. Han gider ikke deltage, han hopper bare rundt på skærmen for alle andre. Jeg tænker, vi stemmer på de mest lilla outfits. Især hende der, fordi det er virkelig, det er både godt sat sammen, og det er lilla. Jeg elsker, når man kan få det til at fungere med prins. Yay, så er det tid til catwalk. Ej, det er altså nogle stærke konkurrenter i dag. Det var det også sidste gang, jeg spillede Royal High. Der var virkelig mange gode med. Og jeg elsker, når der er gode outfits. Ej, jeg kunne stemme på alle de her tre og være tilfreds med det. Jeg synes faktisk, det fungerer bedst for dem, der sådan har samme nuancer af lilla. Ligesom hende her. Og hende her skal vi også stemme på. Og jeg synes faktisk, fordi jeg bruger gul og sådan noget også, så har jeg faktisk ikke rigtig fortjent at vinde. Den her, den er virkelig god. Og der er også flere gode her, men jeg tror, jeg stemmer på hende her. Fordi det er mest bare de samme nuancer, og jeg synes bare virkelig, at det er super godt. Og så har hun jo også en halo, og det må man altså også få nogle bonuspoint på. Fordi de er jo forholdsvis sjældne. Gider du flytte dig? Jeg var lige ved at beundre hendes flotte halo, ikke? Og så skal vi se, hvem der har vundet. På tredje pladsen, der kommer ikke ham der. Ej, det var faktisk hende, jeg synes næsten var bedst. Ej, gider du flytte dig? Det, seriøst, det her det er træls, ikke? Det er super træls. På anden pladsen, det er mig. Ikke at jeg kunne se det, for der står bare sådan en sur mand i ansigtet på mig. Kan vi ikke bande ham? Og på første pladsen, der kommer Miss Malou. Sådan. Altså, hvis ikke vi giver ham opmærksomhed og ikke viser, at han er interessant, så kan det være, at han bliver træt af det på et tidspunkt, ikke? Ej, prøv lige at se. Min buket passer her godt til mit outfit. Det er dag igen, og tid til et nyt tema, og denne gang, der er temaet et af mine nemesis, og det er Daring Diva. Der skal man altså være lidt af en diva, og det er ikke min stærke side. Jeg er mere til sådan, det er lidt søde og pussinusset, ikke? Det er altså også bare mere, fordi jeg har det lidt svært med det der med, når søde unge piger skal prøve at spille voksne damer. Jeg synes overhovedet ikke, det her tema hører til i den her konkurrence i Roblox i et børnespil, altså. Og jeg synes, at det med at være en diva, det er ikke noget, man skal stræbe efter. Det er overhovedet ikke sejt. Men ja, vi gør det bare. Vi gør det bare. Hvordan skal man så være en diva? Ja, der har man ikke noget del på. Der har man kun et par korte shorts eller sådan et eller andet. Hvordan gør vi lige det? Jeg kan ikke huske. Er der nogle af kjolerne, hvor man kan tage nederdelen af? Er det sådan noget med det? Ja, det var ikke den her. Nå ja, man skal bare lade være med at tage nederdelen på. Det er jo sådan, det er. Så skal man bare nøjes med at tage ben på. Det her, det er sådan rigtig diva-ben, er det ikke det? Eller... måske nogen, hvor man er lidt højere. Sådan nogle støvler her. Ah, det skal også handle om, at numseformen skal være flot. Eller lårformen, eller hvad man kan sige. Det skal også være beregnet til, at man ikke har det på. De her, de er meget gode, føler jeg. Jeg vil gerne lige op af sandet. Sådan. Hvis jeg også lige får en bluse på, så kunne det være super. Så skal vi selvfølgelig finde den allermindste bluse, vi kan finde. Nærmest så det ligner sådan en hel badedragt. Eller det kunne også godt være den her. Ej, den passer ikke til. It is not good at all. Denne her. Den passer til. Så føler jeg, at det skal være sort. Sort og hvidt? Ja, det kunne vi godt. Lad os gøre støvlerne samme farve. Hvordan ville det egentlig se ud med dem her? Ja. Jeg føler ikke helt, formen er der. Det er lidt mærkeligt, ikke? Men den her, den er meget god. Så skal vi have noget hår. Er det her diva-hår? Det ligner lidt sådan noget Ariana Grande-hår. Gør det ikke det? Der er sådan et hårspænde. Ej, det skal vi ikke have. Hvad er diva-hår? Altså, jeg ved det ikke rigtigt. I hvert fald ikke sådan noget med krøller. Det der, det kunne godt være diva-hår. Ah, måske det er også lidt for pussinussesødt-agtigt. Det her også. Det kunne også godt gå. Og det kunne godt være sådan en farve som sådan noget som det her måske. Eller sådan noget her. Eller noget grønt. Hvad skal vi have? Det her er også ret cool. Eller er en diva måske blond? Jeg ved det ikke rigtigt.
Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg tager det her. Det er en blanding. Vi skal i hvert fald også have et nyt ansigt, fordi det der ansigt, det er sådan ret cute, ikke? Vi skal have noget, der ser sådan lidt ondt ud. Eller ikke ondt, måske, men sådan noget her måske, eller måske noget med nogle større læber. Det her, det er virkelig et diva-ansigt. Var sådan et, jeg er bare for sej til dig, ansigt. Jeg er overhovedet ikke sejt. Generelt så har jeg det sådan, at folk, der tror, de er seje, de er slet ikke særlig seje. Det er meget sejere at være ydmyg. Vi skal have de her handsker på. De er altid gode. Jeg har fået at vide, at hvis man bruger dem som sådan en hudfarve, så ligner det lidt, at man ikke har handsker på. Men de har jo stadig de her flæser. Det ved jeg ikke, så jeg mere til, hvis de bare er hvide. Og hvis man har en mikrofon, så er man altså også en diva, fordi man tror, man er sej. Og så tror jeg faktisk, jeg vil sige, at mit outfit, det er færdigt. Ikke sådan vildt nice, men det er altså heller ikke lige mit tema, vil jeg sige. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant. Vi er ikke særlig mange med mere, er vi? Jeg ved det ikke helt. Ej, okay. God outfits alligevel. Jeg føler, at der er et par stykker, som der opfylder temaet. Men der er en, der er en rotte. Det var derfor, jeg troede, vi ikke var så mange. Ej, der er selvfølgelig heller ikke så mange herovre. Jeg tror faktisk allerede, jeg ved, hvilke tre jeg vil stemme på. Og det bliver ikke rotten. Det kan jeg lige så godt afsløre. Vent, hvor kom hende herfra? Hun var der da ikke lige før. Også en god kandidat, vil jeg sige. Man kan også godt være en hvid diva. Så er det tid til at stemme. Jeg skal lige overveje, om jeg skal stemme på hende her. Jeg tænker måske lidt hende her, men nu hende den anden, hun ser alligevel lidt mere diva-agtig ud. Men jeg kan godt lide hendes tøj. Det er ret cool. Vi stemmer ikke på rotten. Vent. Ej. Hende, jeg var helt sikker på, at jeg ville stemme på, hun er slet ikke med. Okay, men så i hvert fald hende her. Og hende her. Der. Og så bliver det altså også hende her. Hun har også en rigtig diva-ansigt. Og på tredje pladsen, der kommer Miss Leila. Hun var altså også god. Hov, på anden pladsen, der kom jeg. Ej, se lige. Jeg har tre anden pladser på række. Og på første pladsen, der kom Cute Girl. Hende, som lige kom ind i sidste øjeblik. Eller måske har hun skiftet outfit, det ved jeg ikke. Jeg er glad for, at jeg blev placeret på den her, fordi det synes jeg faktisk ikke rigtig, jeg plejer. Jeg synes ikke rigtig, folk de plejer at forstå mit outfit. Det er blevet en ny dag, og vi har fået temaet maskeradebal. Åh, den er svær. Jeg plejer jo godt at kunne lide at bruge den der Halloween-maske. Men har jeg ellers andet end det? Jeg har rensdyr sat, joho. Det er måske ikke lige det, man har på til en maskerade. Hvad kunne man ellers have på? Hvis vi søger efter face, så må der da være lidt. Vi kunne have nogle briller på, vi kunne have en gulerod på. Vi har faktisk en maskerademaske, men den er blevet opdateret af den, ikke? Men den kan stadig kun være én farve, og den passer simpelthen ikke til mine øjne. Så jeg synes stadig, vores bedste bud, det er denne her. Men jeg tænker, jeg vil tage den på til sidst, så folk ikke bliver inspireret. Det skal de ikke bryde sig om overhovedet. Jeg står her sådan forholdsvis i fred, ikke? Vi står her og gemmer os, mens vi putter outfit på. Så skal vi bare finde ud af, hvad vi skal have på ud over det. Jeg plejer jo at tage den allerstørste kjole, jeg har på. Men vi kunne også godt prøve noget nyt. På den anden side, det er bare mega længe siden, vi har brugt den. Skal vi ikke gøre det? Og så laver vi en farve, vi ikke er vant til. Det kunne være denne her. Den bruger jeg aldrig. Skal der være en lidt anden farve i os? Denne her måske? Eller den der? Og så mere hvid? Eller mere lyserød? Jeg ved slet ikke, om jeg er stor fan af den her sløjfe. Måske skal det bare være det hele, den her farve. Fjernsløjfer. Ja, det kan man jo godt. Og så kan vi gøre den større. Og så kan vi tage dem på igen. Ej, jeg tror ikke, jeg vil have sløjfen på, men jeg vil gerne have, den er stor. Den er flot og nice. Og så skal vi have et par sko på til. Det kunne være dem her, fordi man kan ikke se dem alligevel. Hvilke farve er det? Ingen ved det. Jeg stiller mig lige et lidt andet sted, så jeg bedre kan se. Det bliver ret godt, det her. Så skal vi have en bluse på til. Er den her god til? Ja, det kunne den godt være. Har vi andet? Den her, den er altså også god. Den vil være super god, føler jeg. Ja, ja. Og så måske med nogle guldsten på, eller et eller andet. Den er virkelig flot. Skal vi også have ærmerne på til? Eller måske nogle helt andre ærmer, som fylder endnu mere. Jeg føler ikke, alle mine ærmer kommer med, når jeg vælger den her kategori. Så jeg tror bare, vi skal have det hele. Vi vil bede om det hele. Måske hedder det skuldre. Ja, der var jo i hvert fald en af dem. Jeg vil gerne bare bede om det hele. Måske skal vi bare tage de ærmer, der følger med. Den bluse, det er dem her. De er altså bare vildt flotte. Så skal vi have handskerne. Er der noget, der hedder hænder? Det er den samme.
så laver vi bare lige sådan en standard mig. Samme handsker, samme outfit. Ej, det er måske ikke helt samme outfit, vel? Skal vi vælge hår først? Jeg plejer at vælge en opsat frisyre til det her outfit. Jeg ved ikke hvorfor. Det synes jeg bare er flot. Passer til. Det er super. Jeg kan faktisk vildt godt lide den her frisyre. Men om det er den, vi skal bruge, det ved jeg ikke. Den her var faktisk ikke dum. Men jeg tror, vi skal have en hvid... hvidt hår, det er simpelthen så flot. Måske skal vi også have hvid hud, for det vil jo passe til skelettet. Åh, det tror jeg aldrig, jeg har tænkt på. Det kunne være, det kunne blive endnu bedre i dag. Det kunne være så godt. Men sort hår ville nok også være godt til. Vi er 5 minutter tilbage, og jeg føler allerede næsten, at jeg er færdig. Den er lige her. Det ser vildt ud. Vi skal bare lige have et ansigt, hvor øjnene de passer i øjenhulerne. Fordi det meste af det her, det ser super spooky ud. Den her kunne man godt. Men er lidt sjov. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at mange af de ansigter, der har høje øjne, som passer i, der har de også en høj mund, sådan, så man kan se det igennem. Og den her, det ville være vildt godt, hvis man kun kunne se øjnene, men man kan også se munden. Lidt irriterende. Den er meget sjov. Den der, den er måske meget god. Der synes jeg ikke rigtigt, at læberne er så tydelige endda. Og den der, den er endnu bedre. Den findes også i andre farver. Jeg synes, den grønne her, den er god. Den vinder. Okay. Er vi færdige? Det føler jeg lidt. Jeg synes virkelig, det her outfit, det er nice. Det kunne også have været nice med sort hår. Men hvid, det kan altså også noget helt særligt, ikke? Det er så godt. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal Universe Pageant for tredje gang. Der er folk, der har masker på. Men altså, de har altså valgt de basic masker, undtagen hende der. Hvad er det der? Den er sej. Jeg har aldrig set den før. Jeg synes, der er nogle gode masker. Hende, hun har også en i hånden. Jeg tror, det bliver svært at stemme i den her runde. Der er nogle gode masker. Det er mig. Jeg har ikke tænkt mig at sige noget. Vi ignorerer bare spørgsmålet, og så venter vi altså på, at det er tid til catwalk. Det er det handler om, ikke? Okay, det er tid til at stemme. Jeg skal jo tænke over, hvem jeg skal stemme på. Wow, der følger et bælte med den der nederdel, eller hvad? Det har jeg aldrig set før. Hende der, hun er flot, men det er ikke en maske. Det er solbriller. Jeg synes, jeg er god. Den der, den er meget god. Det ligner lidt sådan en maskeradebal. Den stemmer vi på. Det virker ikke. Det virker ikke i dag. Vi fortsætter lige. Vi stemmer helt sikkert på Dharma, for jeg har aldrig set den der maske før. Hvorfor virker det ikke? Hvorfor virker det ikke? Er der noget galt? Vi kan stemme på hende der. Det vil jeg nok også godt. Det er fair nok. Men jeg vil virkelig gerne stemme på Dharma, fordi hun har en syg maske. Nej, det virker ikke. Jeg nåede kun at give en stemme væk. Fordi spillet er i stykker. Nå, så skal vi afsløre vinderne. Jeg ved, om jeg er en af dem, folk ikke har kunne stemme på. Miss Malou kom på tredjepladsen. På anden pladsen, der kommer... Jeg håber, det er mig. Nej, det var Dharma, der kom på anden pladsen. Jeg kom ikke engang på førstepladsen. Men hende, der havde ikke engang min vaske på. Hun er bare en kæmpe stor bamse. Okay, jeg tror, at den her runde, den var broken. Folk, de kunne ikke få lov til at stemme på dem, de gerne ville. Inklusive mig. Altså, jeg kunne ikke få lov til at stemme på dem, som jeg gerne ville stemme på. Folk, de er bare helt vildt bedre i chatten. Bro, det er bare mega unfair, de her outfits. De er bare mega dårlige. Okay, det er et spil. Det næste tema, det er... Legesyg Lilla. Juhu. Så nu skal vi finde ud af, om vi skal... lave noget pastel lilla, eller om vi skal lave noget kraftigt lilla. Ja, jeg er nok mest til pastel, må jeg indrømme. Men har vi et eller andet sejt, vi skal bygge vores outfit ud fra? Altså, nu kunne vi godt bruge den her hat, fordi den havde hun lige brugt hende der den anden, og så hun puttet en blomsterkrans på, ikke? Ja, vi skal nok ikke rigtig abe efter hende, så vi skal nok finde på vores eget. Jeg synes faktisk, det begyndte at blive lidt træls med Royal High, at der ikke kommer så mange opdateringer. Der er ikke nogen nye ting i shoppen eller noget. Det er bare det samme hele tiden. Og så Dewdrop Showers er åbenbart kommet tilbage. Det var en opdatering, der var i foråret. Jeg tror kun, det var meningen, at den skulle komme en gang om året, men nu er den der pludselig igen, så jeg ved ikke, hvad er meningen? Måske vi kan lave sådan et outfit med denne her i lilla. Jeg kan så godt lide den farve. Den er simpelthen så fin. Men så skal det selvfølgelig også være nogle lilla farver, der passer sammen. Det ser ikke dumt ud, det her. Det er ret flot. Så skal vi have en bluse til. Skulle det være den bluse, der passede til? Ja, hvorfor ikke? Så kan vi genbruge de farver fra det sidste outfit, eller fra nederdelen, ikke? Det ser godt ud. Har jeg også ærmerne til egentlig? Arme? Ja, det har jeg da.
Dem kan jeg også putte på. Ej, jeg synes, de der hænder ser så creepy ud i forhold til resten af figuren. Det må jeg indrømme. Så skal vi have sko på. Det kunne godt være sådan nogle her. De er altså ret fine. Ej, det skal ikke være de der farver. Der skal vi altså lave noget om her. Den der var fin med lilla, men er det den her, der så skal være hvid? Ja, det skulle den. Det ser godt ud, det der. Hvad er det, jeg har i hånden? Har jeg noget i hånden? Eller er det bare den måde, jeg står på? Det er det nok. Så kan vi tage de her blade. Også i fine lilla farver. Og hvad har vi ellers? Der er denne her til at sætte på ryggen. Ser det fint ud? Ej, vent. Vi kan ikke bruge de her sko til den her neddel, for det går igennem. Ej, hvor irriterende. Jeg synes ellers, det var sådan nogle gode sko til. Hvem? Nej, det er heller ikke dem. Hvem er dem, vi brugte i den sidste? Nej, det er heller ikke dem. Jeg ved ikke, om det er bare måden, jeg står på. Skal vi fjerne den her? Hvordan er det, jeg står? Står jeg? Hvis jeg nu gør sådan her, og jeg gør sådan der og sådan der. Altså, ser vi så normale ud? Vi har fødderne ned i jorden. Det hele ser næsten normalt ud. Ej, jeg synes slet ikke, der er noget, der går til den her neddel. Hvad plejer jeg at bruge? I hvert fald ikke dem der. Dem der, det er nok det bedste valg. Også selvom de står nede i jorden, hvilket er lidt irriterende. Sådan der, så kom vi op på igen. Nej, den er helt gal. Den er jo totalt dum. Altså, hvornår kan man købe skoene, der passer til igen? Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at have skoene, fordi de er jo ret høje. Vent! Nej! Det er tilfældigvis nu, man kan købe dem. Jeg kan ikke så godt lide det. Men de koster ikke så meget, så jeg tror faktisk, jeg vil købe dem. Der er kun en dag og 13 timer tilbage. Ej, tænk, at jeg lige havde misset det. Er der andet, vi skal have, nu vi er i gang, som man kun kan få nu? Neddelen har vi. Vinger jeg er ligeglad med. Og så er der selvfølgelig sløjfen, som vi også har. Og så tror jeg faktisk, at det var det. Det var kun det sæt, der lige er der midlertidigt i øjeblikket. Og der er også denne her. Dem skal vi ikke have. De er dyre. Og jeg har slet ikke brug for dem. Ærmerne har vi. Blusen har vi. Vi mangler også viften. Den er altså også rimelig dyr. Åh, men det er så længe siden, jeg har købt noget. Jeg vil godt have viften. Sådan der, så er den købt. Og så tror jeg altså også, det var det. Lad os putte viften på, ikke? Den kan bevæge sig og sådan noget. Hvilken farve skal den være? Jeg kan godt lide den i hvid. Den er ret fin i hvid. Men vi kunne også godt gøre den sådan svagt lilla lyserød et eller andet. Ja, lyserød. Eller lyselilla er det selvfølgelig. Så mangler vi håret i hvert fald. Måske vi skal have et ansigt også, som er lilla. Make-up farve lilla. Så kan vi se, om vi kan finde noget cute lilla ansigt. Det skulle ikke være det der. Det er flot. Så skal vi have lilla hår. Jeg ved ikke, om det skal være den der lilla dog. Den der lilla passer meget godt til. Så mangler vi frisyren. Ja, jeg ved ikke helt, hvad vi går med der. Den er lidt cute, den der. Den kunne vi godt bruge, men pandehåret er altså lidt i vejen. Lad os fjerne det. Frisyren havde jo pandehår i forvejen. Og den har altså også en... Er jeg stadig i try-on mode? Ups. Ej, jeg havde altså... What? Jeg havde sat min sløjfe på, som er en vifte. Fjollet. Vent, nu har håret jo slet ikke sløjfer mere. Det havde det lige før. Jeg mener det. Kom nu tilbage med de sløjfer, vi skal bruge dem. Sådan. De er søde. Er det her så mit outfit? Det kunne det godt være. Jeg kan ikke så godt lide, når man løber. Jeg skal helst være med at løbe. Og der var jo det med de sko der, som jeg lige havde købt. Dem kunne jeg jo godt tage på. Ja, så blev jeg lidt lille, ikke? Jeg ved ikke helt, hvad der bedst kan betale sig. Måske synes folk, man er lidt sejere, hvis man er høj. Jeg kan ikke lide at være så lille. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker på. Jeg skal have dem der på igen, ikke? Og så bruger vi lige nogle af de samme farver der. Som er ganske glimrende. Sådan. Saml nu benene lidt. Sådan. Det kan man ikke se. At de ben der, de stikker ud af neddelen. Vel, det kan vi ikke se. Nu vi har et lille outfit, og det er lækkert. Der er også nogle gode lille outfits her. Jeg synes ikke rigtigt, der er så mange, der er gået i den... pastelfarvet retning, ligesom mig. Men det gør ikke noget. Så skiller jeg mig bare lidt ud, ikke? Nu skal vi til at stemme. Ej, hun har brugt den der igen. Den er altså bare mega flot. Men hun har lyserøde vinger på, og jeg synes, det ødelægger det hele. Den der er ret cool. Okay, det der, det ser ret vildt ud. Okay, den kan vi godt stemme på. Det er lidt fantasifuldt med en lysestag af nogle billeder, eller briller, eller hvad hedder det. Ej, ikke hende der igen. Hvis folk ikke stemmer på hende, og hun vinder, så tror jeg altså, så gider jeg ikke være med mere.
Jeg kan ikke rigtig se, hvordan du ser ud, men jeg kan lide din jakke. Og det betyder, at vi stemmer på dig. Den der er virkelig flot. Ej, hvor lang tid er tilbage? Jeg har 6 sekunder. Åh nej, jeg kan ikke beslutte mig. Jeg stemmer på hende her. Det var også nogle flotte lilla farver. Og på tredje pladsen, der kommer Miss Spørgsmålstegn. Hvorfor siger jeg Miss hver gang? Det er MX. Det er nok, fordi jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg udtaler det. Men på anden pladsen, der kommer også en, der var lilla. Men det var hende med de lyserøde vinger. Men hvad sker der? Hvad foregår der? På første pladsen, Milka. Okay, hende havde jeg altså også overvejet at stemme på. Jeg synes, det så ret cool ud. Det næste tema er punk rock, og jeg har ikke sådan vildt lang tid til det, men prøv lige at se, der er en, der har taget min plads. Min påklædningsplads. Punk og rock. Hvordan? Altså, hvordan gør vi lige det? Kan vi genbruge nogle af vores ting? Kan vi ikke? Jeg ved det ikke. Jeg gider ikke stå her, der er mærkeligt lys. Jeg får grønt hår. Jeg stiller mig altså herned. Så kan man bare lade være med at tage min plads, ikke? Så vi skal lave noget, der både er punk rock, og så skal vi lave noget, der er påskeagtigt. Og det er jo to temaer, der er helt vildt svært at blande. Jeg tror, at de her støvler, og så gør vi dem sådan lige lidt... Ikke så punk rock-agtige, men sådan lidt påske også. Ah, måske vi kunne lave en lidt grålig farve. Så det bliver lidt lysere. Det prøver vi lige noget nyt, ikke? Det der sorte, det er så voldsomt. Så skal vi have en top til... Hvad har vi, der er punk rock-agtigt? Jeg har en del ved at sige. Denne her, for eksempel. Wow, den kan blive til handsker nu. Ikke så pænt til mine andre handsker. Man kan også få en jakke. Jeg tror, den her, det er nok mest mig, ikke? Så tager vi lige den her grå farve, og så kan vi gøre resten gult. Er det dumt? Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes, det er fint. Det virker okay. Jeg tror ikke, jeg er så meget til det der fiskenet, så det laver vi nok bare gult, så man næsten ikke kan se det. Jeg ved ikke lige helt, hvilken gul. Den der... Så skal vi have en nederdel. Hvad med denne her? Ej, den passer altså ikke godt til blusen. Det gør den altså ikke. Hvad så med denne her? Den kan jeg også ret godt lide. Der, wow, den er lille, den der. Altså, nederdelene kommer alt for langt op, når jeg har de her ben på. Hvad foregår der? Okay, den der. Jeg ved ikke, om det var benene, der gjorde det. Måske var det ikke. Så gør vi lige det påskeagtigt. Skal det være så påskeagtigt? Gul bælte. Jeg ved ikke helt, hvor godt jeg synes, det passer til det her. Men jeg kan faktisk meget godt lide, at vi har fået det til at se påskeagtigt ud. Eller, altså det er gult, ikke? Hvad med dem her? Nu skal vi lige have de andre ærmer af, men dem her, de kunne jo også godt passe til. Men vi fjerner lige de andre. Og så tror jeg, at jeg skal til at kigge på noget ansigt. Det bliver bare det der, tror jeg. Men hvad det her? Nej, det er grimt. Eller det er ret cool. Jeg ved ikke helt, hvilket ansigt jeg skal bruge. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har lyst til at bruge på det. Altså... Vi har ikke så lang tid tilbage. Okay, det er ret cool. Det her, det er et flot ansigt, og det her, det bruger vi bare. Og så tror jeg, vi skal have noget sort hår. Hvis der er noget sort med noget gul i, kunne det også være fedt. Det her for eksempel. Eller det her. Wow, okay. Jeg ved så ikke lige med frisyren, om hårfarven vil være pæn, når vi får den her frisyr. Se den der frisyr. Okay, det her er punk rock-agtigt. Jeg ved ikke, hvor påskeagtigt det er til gengæld. Jeg har min påskerygsæk på. Det ved jeg ikke, om jeg skal blive ved med. Lad os lige tage den af. Nej. Vi skal have et eller andet på de skuldre, fordi de er jo forfærdelige. Og de er ikke gode. Hvad har vi til skuldrene? Okay, det skulle vi ikke. Har vi en butterfly? Den er meget fin. Den kan vi gøre gul. Ej, den skal være grå. Så måske bare lille. Ja. Rosa? Ej, det gør ikke rigtig noget for skuldrene, vil jeg sige. Den er fin nok. Eller den her måske? Ej, det bliver ikke den farve. Det gør det jo ikke. Jo, det gjorde det. Ej, det er for meget. Det her, det er fint. Det andet var for meget. Hårfarven er jeg sådan lidt i tvivl om, så hvis vi har tid, så vender vi lige tilbage til det. Men det er ikke sikkert, vi har tid. Har vi nogle arme, der vil være gode her? Kan jeg overhovedet finde min arm? Hvor er min arm? Jeg føler ikke rigtigt, at min arm, det jeg har. Måske klikker jeg på det forkerte. Arme? Nej. Nå, det er fordi, de er her. Altså det er bedre end det andet, så lad os bare tage dem her. Vi vender tilbage til hårfarven. Nej, der er jo faktisk ikke noget påskeagtigt. Vent lige, stop en halv. Vi er nødt til at have noget, der er påskeagtigt. Hvad har vi? Kaninøreringen. Ja, det skal vi have. Så måske den her skal være den grå farve. Ja, sådan der, så har vi da noget, der er påskeagtigt. Kan vi vende tilbage til hårfarven, eller kan vi vende tilbage til hårfarven? Om ikke andet tror jeg altså bare, at jeg tager det sorte. Det er jo ikke, fordi det er et krav ellers. Jeg tror stadig, jeg har det der pandehår på, men det er jo ikke dumt. Ej, det er en virkelig flot frisyre.
Vi kunne også bare have gråt hår. Det passer lidt bedre til resten af tøjet. Jeg kan faktisk meget godt lide det her. Oh, og den her, ikke? Det er jo lidt ligesom en påskehar, der har sådan en sløjfe på eller noget. Der er lidt påskehar over mig, ikke? Og blomster, det er også påskeagtigt. Jeg synes, det hele er påsket nok. Og jeg synes faktisk, altså, hvis jeg kigger på det, så vil jeg også sige, det er punk rock. God aften, mine damer og herrer. Hjertelig velkommen til Royal Universe Pageant. Jeg tror faktisk næsten, at det er første gang meget længe, jeg er sådan rigtig tilfreds med et tema. Fordi det er ikke bare basic. Det er ikke bare det her, vel? Selvom, altså, jo, det er nogle flotte outfits. Men det er altid sådan, man ser ud, når man klæder sig ud som punk rock. Jeg synes, mit det er ret nyt. Det har jeg ikke set før. Og så er det, ja, det er måske håret, der gør det. Og håret er nyt. Okay, wow. Sikke en dans. Jeg tror, hun er syg. Hun skal hjem og sove. Ja, hun har fået for meget sodavand. Okay, men ellers, altså, vildt gode udklædninger, vil jeg sige. Jeg synes også, min er god, men jeg synes, de andre, det er altså også vildt gode udklædninger. Der er nogle af dem, der er sådan lidt mere døden, eller et eller andet, i forhold til punk rock. Jeg får sådan lidt The Grudge vibes af mange af dem, og det ønsker man sig ikke. Det er ikke sådan, man gerne vil se ud. Den her frisyr anede jeg ikke eksisterede. Tænk, at der skulle finde en frisyr, som er spisepinden. Spisepindefrisyren, den er god. Men min frisyr, den er pænere. Jeg er den første fra min side, der skal på catwalken den her gang. Og jeg føler ikke, jeg har valgt sådan de samme gule farver. Jeg ved ikke. Det her sæt, da jeg valgte gul til den, det var bare som om, det blev en anden farve end det andet. Det er der ikke nogen, der kan se herude jo. Okay, hvem skal jeg stemme på? Det bliver ikke dig, for jeg kan ikke se, hvordan du ser ud. Det er altså bare ærgerligt. Ja, fint. Hvor der er huller i. Hvordan har du gjort det der? Og hvor er det upassende? I virkeligheden. Okay, den er cool. What? Det er sådan meget realistisk. Den her kunne jeg altså vildt godt lide. Og så den her med spisepindehåret. Helt sikkert også en stemme værd. Bare for at vælge spisepindehåret altså. Jeg håber, der også er nogen, der synes, at min er flot. På tredje pladsen, der kommer... Hey, hende stemte jeg ikke på. Var det ikke hende, der var sådan halvt nede i jorden? Er det sådan et tilfælde, at folk stemmer på hende, fordi man ikke kan se hende? Okay, hende der stemte jeg på. Hun er altså virkelig god. Jeg ville næsten ønske, at hun var kommet på førstepladsen. På førstepladsen... hende er jeg ikke engang sikker på, at jeg så. Så den kan ikke have sagt mig særlig meget. Men tillykke i hvert fald. Det næste tema, det kan jeg godt lide. Det er Valentine's Day, altså Valentinsdag. Og det er sådan et hyggeligt tema, fordi så kan vi... Stop den der. Så kan vi tage sådan nogle ting på med hjerter og sådan noget. Det tror jeg bliver rigtig hyggeligt. Jeg har sikkert en masse gode... Valentins items? Har jeg ikke det? Det føler jeg i hvert fald, jeg burde have. Der er hjertebriller, ikke? Dem kunne man godt bruge. Nå, hvad skal vi have på nederdel? Hvad er en rigtig god Valentins nederdel? Det kunne være sådan en her, måske uden blomster dog. Så skal den være rød, ikke? Og den skal være... Okay, det ser lidt julet ud. Ej, jeg tror, jeg fjerner den. Hvad med den her? Kan den godt blive... Ej, det er også lidt julet, det der, ikke? Med mindre vi gør den samme farve, så kan man ikke se stjernefnukkene. Snefnukkene. Den er lidt sød. Den kan jeg faktisk godt lide. Ej, nu er der guldglimmer på. Hvor kommer det fra? Glitter toggled off. Jeg kan ikke toggle noget som helst. Nå ja, det er selvfølgelig ikke her, vi toggler. Vi skal toggle herude. Så bliver den stor. Den er flot. Men den kan også godt være lille og med glimmer. Det skal den. Og så, hvad med det? What? Okay, den er bare kæmpestor, den der. Så skal vi prøve det. Jeg har prikket alle boblerne. Åh nej. Mit spil er gået i stykker. Jeg tror lige, vi resetter. Det hjælper ikke. Okay, i det mindste har vi joinet den samme server. Hvorfor er jeg herude? Okay, det her spil, ikke? Det fungerer ikke så godt i øjeblikket. Og ved I hvad? Før I siger det, ikke? Jeg skal huske at tilmelde mig. Nu har jeg begået den fejl rigeligt med gangen, ikke? Jeg skal huske at tilmelde mig igen, fordi ellers så er jeg ikke med. Og så står jeg bare med verdens flotteste outfit til ingen verdens nytte. Og det gider jeg jo ikke. Jeg skal jo være med. Jeg skal være god. Sådan der. Så mistede vi kun lidt af vores tid. Det er intet problem, når man er... har svært ved at finde et outfit i forvejen. Nå, sådan. Vi er klar, ikke? Jeg kan godt lide den her nederdel. Den er super god, og den skal jeg have på. Det er min Valentins nederdel. I skal have en bluse på os. Sådan et her kunne også være flot. Måske.
Det kan vi lige se på. Ej, jeg skal have den her på. Den er altså bare flot. Jeg ved ikke, det er måske lige lidt meget med den her også. Det må vi lige se på, hvad vi ellers skal have der. Jeg tror, jeg vil finde mig noget hår først her. Sådan noget her, er det noget godt valentin? Ej, det er lidt for krøllet, ikke? Det er lidt for krøllet. Den er meget sød. Den kunne vi godt bruge, tror jeg. Jeg ved ikke helt, om jeg er fan af farverne. Jeg synes, det virker mærkeligt. Måske. Vi skal have brunt hår. Det kan jeg godt lide. Ved I hvad? Jeg vil ikke have det der med de der blomster på. Jeg synes lige pludselig, det ser mærkeligt ud. Det vil jeg ikke. Jeg vil ikke være med. Så tager vi det her hår. Det bruger jeg altid. Det kan jeg så godt lide. Så skal vi også bare have noget pandehår på. Ikke det der. Ikke det der. Ikke det der. Ej, jeg er ikke så stor fan af det. Jeg havde troet, det ville være flottere. Måske er jeg bare blevet lidt træt af den her frisyre. Det kan da godt være, det er det. Det er meget sødt. Men er det godt med frisyren stadig? Ja, det er meget fint. Vi skal også have et ansigt. Det er ved at haste lidt. Vi har kun 3,5 minutter tilbage, ikke? Vi skal have noget, der er noget med noget rødt. Noget med nogle hjerter eller noget. Ej, jeg kan ikke så godt lide det der. Det skal være lidt mere cute. Der var noget cute og hjerteagtigt her. Det ligner lidt, at hun måske er blevet lidt skuffet over, at hendes Valentine's date ikke er dukket op. Men jeg synes ikke, det er det bedste ansigt. Jeg tror godt, vi kunne have fundet noget pænere. Hvis bare vi måske havde udvidet vores grænser lidt og sagt, der behøver måske ikke være hjerter på. Den her er også meget sød. Den kan vi godt vælge. Der er også hjerter på. Okay, jeg er travlt nu, fordi jeg er overhovedet ikke færdig. Jeg vil gerne have mine handsker på. Ej, skal vi ikke næsten have den her? Det er sådan lidt romantisk at tage stearinlys med, ikke? Så skal vi have dem her på. Jeg synes måske ikke ansigtet, det er sådan super godt. Ej, er vi overhovedet færdige? Jeg fik ikke taget mine handsker på. Jeg kan ikke finde dem. De er væk. Find min håndting. Ej, skal vi ikke have den her på i stedet for? De er lidt søde. Og der var også handskerne. Dem kunne man jo også godt tage på. Der er plads til begge dele. Det er der. 30 sekunder tilbage. Jeg tror, at jeg vil bruge tiden på at kigge efter en anden hårfarve måske. Den der er lidt bedre. Brunt hår. Nej, jeg kan ikke se, hvor lang tid der er tilbage her. Hvad med det der? Hvad med det der? Den er meget flot. Den er ikke så flot. Det bliver den der. Det bliver den der. Det gør det altså. Sådan der. Det blev mit outfit. Jeg er faktisk overrasket over, at der ikke er andre end mig, der har valgt at gå den røde vej. Ej, jeg står jo stadig nede i... Altså, vent. Har jeg taget nogle forkerte sko på? Jeg har nemlig glemt at kigge på sko. Hvilke sko har jeg på? Jeg kan ikke se noget. Selv hvis jeg prøver at kigge op under neddelen, så kan jeg intet se. Er jeg virkelig så lille? Og hvorfor kan man ikke se min kjole? Jeg vil have det hele med. Men nu skal vi altså til at stemme. Hun har brugt den her jakke igen. Det ser mega fedt ud. Men jeg synes ikke rigtigt, det er så valentinsdagsagtigt, og hun har de samme lyserøde vinger på, og jeg magter det ikke. Hende her kan vi altså godt stemme på den her gang. Også selvom det er stort set det samme outfit hver gang. Hun ændrer bare farverne. Jeg tror, folk er lidt dovne herinde. Se lige her. Det der, det er ægte Valentine's Day. Og hvad stemmer vi ellers på? Lad os lige se her om igen. Det er også lidt cute med jordbærne. Og er det den, vi stemmer på? Ja, det er det. Hvis hende her ikke havde haft vingerne på, så måske. Og så skal vi se, hvem der kommer på tredjepladsen. Miss Punktum. Det var hende med vingerne, som jeg ikke ville stemme på. Men jeg synes bare, at der er i hvert fald 3-4 stykker, der tager det samme på hver gang, man bare skifter farverne. Det var hende, jeg stemte på også. Og på førstepladsen, Milka, som jeg ikke stemte på. Men det er også en af dem, der bare skifter farverne hver gang. Ved I hvad? Jeg tror, at de sidder i sådan en gruppe og bare sidder og stemmer på hinanden. Og det er jo sådan, det er. Altså, det vigtigste er jo ikke at vinde, vel? Det kunne da være rart med nogle diamanter. Men det vigtigste er da, at jeg synes, jeg har fået lavet et super fedt outfit. Det er det da. Men det var altså Royal High Sunset Island skønhedskonkurrencer for i dag. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere, så husk at smide videoen et like. Skriv det gerne til mig som en kommentar, og så må du ellers have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!